Velkommen til Inderside, og inden vi lige starter dagens episode, så vil jeg altså bare lige meddele jer, at vi er kommet på nogle nye platforme. Vi er kommet på Apple Podcast, Podimo, og så er vi altså igen kommet på YouTube. Det vil sige, at vi er begyndt at lægge video op fra hver episode endnu en gang. Så nu har I muligheden for at se video i fuld længde på episoderne. Så nu vil jeg give ordet videre til Jonas, og så vil jeg sige god fornøjelse med dagens episode. Velkommen til Inderside, episode 27. Vi har i dag onsdag den 24. september. Og velkommen til Martin Kappel. Tak skal du have. Og Rasmus Lykke. Mange tak. Har I haft en god weekend? Ja. Yeah. Nej. Nå. Det gider vi ikke høre om. Nej. Champions League, det var der vi sluttede sidst. Mm-hmm. Og det er også der vi starter i dag. Er der nogle resultater sådan i den første runde, der vil man sige, overrasker jer? Ikke lige som overrasker, altså vi var jo inde på mange kampene inden. Ja, altså vi havde de første det er jo egentlig, det er kun de der stykker. Torsdagskampe, vi ikke lige har vendt. Men det der overrasker mig meget, det var Marcus Rashford mod Newcastle. Altså jeg synes jo, han er specielt nummer 2. Rundens mål. Et flot mål. Kappel har ikke set den. Jo, jeg har. Okay. Jo, det er et rigtig flot mål. Ja. Det er fordi, jeg sad med FCK, Leverkusen-kampen. Også vild kamp. Ja. Jeg har kun set highlights derfra. Det er så ærgerligt at gå med en uafgjort. Ja, det er træls. På et selvmål. Jeg tror, det var 1-0 indtil 80. minut. Var det, ja, og så var det ikke i 93, han lavede selvmål. Og sådan noget. Jo, altså jeg så kun noget i kampen. Ja. Jeg ville være lidt bittert, men stadigvæk. Altså. For FCK, altså, så er det flot. Havde solgt den for uafgjort til at starte med, inden kampen var gået i gang. Ja. Men altså, Marcus Rashford, så vil jeg jo bare lige igen, ikke for at træde i nogle Manchester United-fans hjerter, men nu ser du bare endnu en spiller, der skifter fra Manchester United og sprudler. Altså jeg synes simpelthen snart ikke, at det er vildt. Altså, jeg synes simpelthen, det er så vildt, at... Altså det er overraskende, at det nærmest skal være samtlige spillere, der bare skifter. Det er samtlige. Onana, han lavede også en assist den anden dag for Trabzonspor. Så. Jeg så en eller anden sjov statistik med, at Onana, han havde en bedre goal-assist ratio end Florian Wirtz endnu. Ja, det har han jo faktisk en teknisk set. Ja, der er også noget at snakke omkring ham, synes jeg. Men, Ja, okay, nu synes jeg også, vi skal passe på med at måle fodbold ud for et papir. For han har altså, jeg synes, han er god. Stadigvæk. Ja, men jeg sagde heller ikke... Jeg synes ikke, han har levet op til det, man har forventet. Men dermed ikke sagt, at han spiller dårligt, fordi så vil det jo modsige det, jeg siger omkring Ødegaard. Og jeg synes, at Ødegaard, han er en af de bedste midtbaner, når han er på toppen i Premier League, også selvom han ikke leverer de assister og mål, han scorer. Ja. Så. Lidt ligesom Pedri. Altså, det er jo heller ikke, fordi han tager ud på alle målinvolveringer. Jeg tror bare med det samme, han først får det første mål eller sidst. Altså, så skal han nok begynde at komme til det roligt. Det er heller ikke sikkert, at han lige er en, der laver så mange målinvolveringer, eller kommer til det, men så bliver han netop sådan en spiller, altså som Martin Ødegaard, eller Pedri, kreatøren inde på midtbanen. Som kan skabe det, og altså... Jeg er ikke så bekymret for Florian Wirtz, må jeg sige, men jo, altså med prisskiltet, så har han jo noget at leve op til. Og der er jeg lidt af, fordi der skylder han altså at lave, jeg gider ikke definere et antal mål eller assist, men der skylder han noget på den konto. Han skylder at skabe noget, som der fører til et slutprodukt. Ja, men også mest fordi Liverpools midtbane mangler ikke lige frem kvalitet, eller hvad kan man sige, kreativitet, synes jeg ikke. Nej. Så der er der måske mere behov for et output af en art. Ja, jeg synes bare, altså bredden er jo blevet bedre af det. Kan man sige også, at Arne Slot, han kan jo skifte en anden type ind på de forskellige positioner, alt efter hvad kampen har brug for. Det er jo kæmpe flex. Et luksus at have som træner, kan man sige. Så. Men jeg var også lidt inde på sidste sæson, dengang rygterne om alle de spillere, de kom, at egentlig ikke fordi de som sådan manglede mange, men det er jo bare et luksusproblem for ligesom at skabe en bredde i truppen. Ja. Det er ligesom i Arsenal. Altså der er jo også kommet lidt. Ja, man kan sige, at nu stiller Everton-Liverpool-kampen, der stiller de op med Gravenberg, McAllister. Han spiller godt. Det er vildt. Det er vanvittigt, og Szoboszlai, en vanvittig midtbane, vanvittig stærk midtbane, og står mega kontrolleret igennem det meste af kampen, hvor at
man måske har, når haft Florian Wirtz ikke stået så. Det var klart, han er offensiv orienteret midtbane, så han hjælper jo ikke så meget til defensiven. Ja. Ej, fuck, han spillede godt, Ravenberg. Også mod Atletico. Er man overrasket? Ej, det var helt vildt. Egentlig ikke. Nej. Det var helt vildt. Jamen, jeg synes alligevel, det er vildt, at han var så god i sidste sæson, men nu bygger han bare på. Han blev bedre nu. Altså, jeg synes allerede, altså, især kamp mod Everton, men også mod Atletico. Ja. Han for mig, han ligner en, der kan gå ind som en af de bedste sekser nogensinde. Hvis han bliver ved, at jeg ved godt, det er fucking tidligt at sige. Ja. Men fuck, hvor ser han god ud. Det er helt vildt. Og det mål, han laver, man, mod Everton. Det er også vanvittigt god assist af Salah. Salah spillede godt. Han spillede godt den kamp. Ja. Jeg synes faktisk også, man så ham lidt mod Atletico, men især mod Everton i første halvleg. Men det er da i hvert fald, altså, meget i hvert fald, i forhold til, hvad han har leveret indtil videre. Så spiller han godt, vil jeg sige. Nu kan man sige, nu er vi hoppet direkte til opgøret, så skal vi bare blive ved der. Vi kan lige så godt fortsætte i møse dig, når vi er i gang. Altså, en anden spiller for det modsatte hold, Jack Grealish. Han spiller godt, mand. Ja, det gør han godt. Ja, En kamp. Nej, ja, det er vildt. Ja. Jamen, jeg elsker ham. Han får til at se så let ud der, hvor han ligger ikke op til målet, men han ligger indlægget der bliver til målet for Everton. Ja, det er vanvittigt. Det var endnu en kamp, ligesom vi snakkede om rigtig meget sidst med Liverpool, om de er så gode, som tabellen viser. Der var den her kamp jo ikke blevet spillet, da vi snakkede om det. Nej. Jeg synes, altså efter Liverpool kom på 2-0, og så at Everton de reducerer. Jeg føler, at jeg skulle ind lidt, ikke, at der var kampen lidt i fare for Liverpool. Ja. Og så det er jo bare, altså, hvad sker der? Der har vi også lige den, det ved jeg ikke, altså de får tidlige mål i forhold, altså, eller ja, de får deres sene mål, den der. Hvad siger du? De har ikke brug for deres sene mål, den her. Nej, de scorede faktisk modsat det hurtigste mål siden 2023 i kampen mod Everton. Nå, det vil jeg ikke. Altså i Premier League? Ja. Ja, okay. Jamen, det var fandme også sådan. Det kommer også hurtigt. Så de må have lyttet med. Ja, men de har lavet også 2 hurtige basser mod Atletico. Der har spillet 6 minutter, så de foran 2. Ja. Men nu tabte jeg tråden der, jeg skulle sige. Så lige Marcos Llorente fra Atletico. Jeg så lige, at 57% af alle de mål, han har scoret i sin professionelle karriere, de er scoret på Anfield. Er det ikke vildt? Var det kun hans Champions League-mål? Nej, det er alle mål. Jamen, jeg så nemlig også godt. De er scoret på Anfield. Ja. Fordi han gjorde det jo, jeg kan ikke huske, var det i 23 eller sådan noget, så 22 sæson, hvor de også møder Liverpool, der scorer han også 2 mål på Anfield. Og han er ellers en spiller, der aldrig scorer. Skulle jeg lige helt sige. Den flotteste spiller i La Liga. Ja. Siger det bare. Det er fordi, I skal bruge det til noget. Det er okay. Det er fint. Han er en pæn mand. Marcos Llorente? Ja. Han slår ikke Grealish. Gør han det? Grealish? Ja. Det er kun fordi, du kan se en slæggemusler, du synes, han er så flot. Nej. Nu skal vi passe på, hvor langt vi trækker den her, ja, vi kan godt fremstå lidt. Jeg tror bare, vi stopper den her. Mere til Merseyside Derby. Er Liverpool allerede ved at stikke afsted? De er jo 5 point foran. De er 5 point foran. Jeg ved godt, det er tidligt. Der kunne spillet 5 kampe, men... Ja, men... Nej, men altså, hvis de bliver ved med at bygge på, som de gør, og at lige nu, angrebsmæssigt, nu har de jo Ekitike, som brager derudad, og Isak, som er ved at blive integreret og finde form. Han scorede jo mod Southampton. Ja, det var bare her den anden dag. Isak. Scorer. Isak, jeg tror, du snakkede... Ja, han scorede også. Ekitike, han scorer over for rødt kort. Ja, den synes jeg også lige, vi skal snakke om. Jeg har ikke set televisionen. Jeg tror, han får sit andet gule kort, fordi han tager trøjen af i sin jubelscene. Ja. Okay. Ja, præcis. Men, og det er i 80. minutter eller sådan noget, tror jeg. Ja, Slot han er ude at sige efter, at lad os sige, at han har lavet et brilliant solomål, og går ud og fejrer den for sig selv, som han gør. At han tager trøjen af, det er han ikke fan af, fordi det er han aldrig. Det sætter jo altid hold i far, at du får et gult kort, uanset om det altså, hvornår det så er. Men han går ud og fejrer det, som om, at det bare er et mega godt solomål, og står helt alene derude med trøjen af. Det er sådan lidt, det er lidt for dårligt, fordi han får en brilliant aflevering fra Chiesa, som tager den ned, altså der laver en vanvittig first touch, bringer den lige ned foran sig, og så bare spiller den direkte fri, så Etikir, han bare kan lægge den direkte ind i målnettet helt fri. Og så går han ikke engang over og peger på ham, eller går over og giver ham en klap i hånden og siger, god assist her. Nej,
Så det var det slot, han var mest træt af, så får han det røde kort, og Frimpong han er også over og lige skubbe til ham. Ja, og sige, prøv at du har det gule kort med, jeg kunne også se, at han havde været ude og undskylde på sine sociale medier. Okay, det er så ikke lige... Det synes jeg faktisk, det er et lidt spændende emne, det der, hvor, altså, har han bare glemt, at han har et gult kort, eller? Ja, det må han jo have. Det tror jeg. Ja, altså, jeg så ikke kampen selv, men... Jeg ved ikke, hvordan man selv... Altså, der ryger jo rigtig meget igennem hovedet. Der står 1-1, og de er lige... Ja, selvfølgelig. Og man kan sige, okay, uanset hvad, til trøjen af en Carabao-kamp, det ved jeg ikke. Mod Southampton. Ja, det minder lidt om, da Manchester United scorer på et straffespark mod Burnley i de sidste minutter kampen. Det har vi snakket om. Ja, det har vi kørt tørt. Ej, okay. Det synes jeg faktisk, det er vildt nok, at... jo, men det er rigtigt, der selvfølgelig går det nok meget igennem hovedet på en, men... Men så meget skal det heller ikke, altså det skal fejres. Du er professionel fodboldspiller, og du er millionær, altså... Får du lige... Men hvorfor får man overhovedet gul kort, hvorfor tage trøjen af? Ja, er det noget med... Det har man jo bare altid gjort. Det er bare en mærkelig regel, når man tænker over det. Det skader jo ikke, altså så skal det være blufærdighedskrænkelse, men... Jamen, folk de bliver krænket nogle dage. Der skal ikke prøv at tænke, hvis de gjorde det i en kvindekamp. Okay, jeg stopper den bare her. Nej, det taler vi ikke om. det gør de jo tit. Gør de? Ja, jeg har i hvert fald set en, hvor Chloe Kelly, hun tager trøjen af. Den har jeg også set. Ja. Okay, men det er jo også... Nej, jeg siger ikke. Nu siger jeg faktisk ikke, mere, kan mærke. Jo, jeg ved ikke, hvorfor man gør, men der er jo nok noget blufærdighed til et eller andet over det. Det tror jeg også. Ja. Men nu, altså, han ved jo, altså det er jo nok den, vi alle sammen er mest klokkeklar på, ved er et gult kort. Ja, det er faktisk lidt amatøragtigt. Ja, når man lige sidder, fordi de ved jo for helvede, at den skal bare ikke af den trøje. Men det er jo nok bare fordi, at man bliver så overdrevet. Han har glemt, jeg tror, han har glemt, at han havde et gult kort i forvejen. Det kan også godt. Det må han jo have. Han gider ikke, han gør det ikke med vilje for at få et rødt jo. Det er jo åndssvagt. Han sætter jo potentielt deres 2-1-føring i fare, når der er 10 minutter igen. Det gør han jo. Det gør han. Ja, præcis. Så de skal omrokere Liverpool jo, når det lige pludselig er 10 mand. Ja. Så. Nej, hvis der er blevet udlignet til 2-2, så har han ikke været populær der. Nej. Det har været stramt. Andet til... Nu var det jo generelt bare Liverpool, vi sluttede på. Startede Champions League, sluttede i Merseyside derby. Ja. Nej, jeg har ikke meget mere til Merseyside. Det var ikke en af de mest spændende Merseyside derbys, vi har set, men alt i alt fortjent sejr til Liverpool. Men Everton kunne også få noget med fra kampen, vil jeg sige. Ja, tak. Så lad os op til topopgøret. Lærling mod mesteren, Arteta, Pep Guardiola. Vil du starte den? Arsenal-manden. Det kan jeg godt. Jeg kunne godt lave en sti, og så komme med sådan en masse ligegyldige facts omkring, at Arteta er den træner, der har hentet flest point mod Guardiola de sidste, jeg kan ikke huske, hvor mange kampe det var, men det gør jeg ikke. Det gider vi ikke. Okay? Men du vil godt lide at den ud af livet. Ja. Ej, det var for dårligt Arsenal. Helt ærligt. De spiller ikke fodbold i den første halvleg. Jo, måske... For 35 minutter. 35, og så til 45. Der skaber de nogle fine chancer. Madueke, han får egentlig lige pludselig... Han får fundet nogle chancer, og en god individuel præcision af ham for så at blive taget ud til pausen. Men det er også den måde, Arsenal de stiller op på. Vi har snakket om det, Lykke. De stiller op på samme måde mod Liverpool. Den er mere forståelig, synes jeg. Men mod City, du skal ind, og du skal spille fodbold. De ved jo, de kan vinde den kamp her. Og det er på hjemmebane. Så de skal jo ikke stille op med 3 defensive midtbanespillere. Nej, og det er også bare, altså, du ved også godt, du siger, at det var mere forståeligt mod Liverpool. Men det kan, også. Ja, det kan til dels godt være enig i, men det er stadig ikke rigtigt at gøre, når du er Arsenal. Altså, han mener jo, at de vinder Premier League. Det har han jo været ude og udtale Arteta. Og det er klart med den trup. Altså, hvorfor? Altså, du skal jo gå ud og vise, at du kan score mål, mand. Altså, det er jo det, fodbold handler om, i stedet for, Peter Schmeichel, han var jo også inde på det efter kampen mod Liverpool. Lad dem nu spille fodbold, for fanden. Altså, som du siger, lige nu, der er Arsenals bedste defensiv, det er at spille fodbold, og ikke bare pakke sig, som de har gjort indtil videre. Det er det, de skal til at spille fodbold. Og det skulle de også have gjort mod Liverpool. Men prøv at Liverpool, de møder Liverpool på Anfield, indeværende mestre, og de har ikke mødt hinanden den her sæson endnu. Selvfølgelig bliver det en taktisk oplæg af begge. Der var ikke nogen af de fodboldhold, der vil spille fodbold den dag.
Nej, Arsenal eller Liverpool. Det er enig, men du kan så til gengæld tage lidt fat i Arne Slots startopstilling, og lige sammenligne den med Arsenals i forhold til de offensive spillere, han egentlig til gengæld bragt på banen. Ja. For mig mod Liverpool, der var én offensiv spiller. Men jeg synes, den er mere forståelig end mod City her. Det er den også, men jeg mener stadig bare, det er forkert. Ja. Altså, hvis du gerne vil ud og være et mesterhold, han vil jo gerne vinde alt muligt, og det er helt forståeligt, han har også truppen til det. Prøv at kigge tilbage på, nu ser jeg bare Barcelonas treble-sæson i 15. De var sgu da fucking ligeglade med, hvad for et hold de mødte. De gik ud og angreb fra start. Fuldstændig, altså, der var ikke noget med at stå og pakke sig, eller spille den sikkert hjem, håbe på, at man scorer på hjørnespark. Jeg synes, det er forkert, at man skal sidde og håbe på, og score på et hjørnespark. Jo, de skal 100% udnytte, at de er så fucking gode til det. Men det skal være nice to have ting i dit offensive spil. Det skal ikke være en ting, som du skal bruge til at vinde kampen. Det skal være nice to have ting at have, som du kan bruge i de døende minutter, eller på en svær udbane. Men du skal også gå ud og angribe kampen. Du har lige købt ham, der vandt Gerd Müller trofæet til Ballon d'Or. Sæt ham nu i spil, mand, og så sæt en 8 bag ham. Jeg så også et eller andet med mange sæsoner regner sammen bagud med City og Arsenal, at der var måske 13 måls forskel, hvor City var i favør, men de har så også lukket 8 mål mere ind. Men det er også fordi, de sætter lidt mere på et bræt og tør og satser offensivt. Ja. Og jeg forstår godt det der med, at man står kompakt og defensivt vinder trofæer, men den vinder jo ikke noget, hvis du ikke også kommer med offensivt output. Nej, for vi har jo også snakket om før, at jo, defensiven vinder trofæer, men når du bare kigger på de tidligere vinder inden for de seneste år, så er det jo offensiven, der har vundet trofæer. Ja. Det synes jeg ikke, vi gider snakke om. Altså, men jeg synes ikke rigtig, du kan... Jo, men du kan ikke sammenligne... Nu sammenligner du Barcelonas 2015 treble-sæson med Arsenal nu. Det er jo to forskellige, altså, hvad kan man sige, taktikker for træneren, der bliver lagt ud. Jo. Min pointe er bare, at hvis du gerne vil ud og vinde Premier League og vise, du det bedste hold, så skal du ikke være bange for at angribe. Også selvom du spiller på Anfield. Det er jeg klar over. Men problemet i Liverpool-kampen ser jeg, at der ikke bliver ændret. Det er rigtigt. Det mod det City derimod. Der bliver ændret. Der tager han Arteta har aldrig været kendt som manager, der laver ændringer i pausen. Nej. Ikke en. Han laver 2 ændringer. Madueke og... Saka. Nej, Madueke og der kommer Merino ud. Mod Merino ud. Ja, i stedet for Esse. Ja, og så Esse og Saka kommer ind. Og mega god indskiftning af Esse kommer til at lægge op til målet til... og fucking spiller 8. Og kæft, det var jeg glad for at se, dengang han kom ind, at han placerede ham på midtbanen. Ja, i stedet for, præcis. Men man kan jo så sige, at Arsenal i første halvleg, det går, de chatter bolden rundt, og men ja, de gider ikke spille fodbold, men det bliver jo bare en kamp, hvor Arsenal, de har nærmest har bolden i første halvleg, og så er der et kontrastød for City, vel eksekveret af Reinders og Haaland, og så sidder bolden bare i kassen, ellers har City jo ikke en skid. Men... Nej. Og jeg synes også, det er faktisk en god point, det der med det mål, som City scorer. Man vælger at lægge den taktik med, vi skal spille defensivt, vi skal prøve at gøre hjem, men de sejler jo fuldstændig i forsvaret på det mål. De bliver fanget på en kontra. Det er jo godt opspil af Haaland. Ja, okay, jeg ved godt, altså... og det er, jeg er enig med, at det er dårligt forsvarsspil af Saliba, og så sætter Haaland bare en pace ind, hvor der ikke er nogen forsvarsspillere i Premier League, der kan følge med, og der er det jo bare verdens bedste angrebsspiller, du står overfor. Så det er bare vel eksekveret, synes jeg. Det er, selvfølgelig er det også det. Jeg vil godt lige prøve at spørge en Arsenal-fan. Er du enig med Arteta i de kampe her? Ja, den måde, han angriber kampen på? Ikke mod City, overhovedet ikke. Er du enig med ham mod Liverpool? Til dels, ja, til at lægge op, til at lægge, hvad kan man sige, op i den opstilling inden kampen, ja. Start 11'eren. Ja, start 11'eren, den er jeg enig i, til at starte med. Fordi du har Ødegaard, som er skadet. Og Esse på det tidspunkt er måske lidt for ny til at blive smidt ind. Det var jo hans debut. Ja, til at blive smidt ind i startopstillingen mod Anfield, eller mod Liverpool på Anfield. Jeg kan godt forstå din tanke med, at det er for nyt, men der er jeg virkelig uenig. Du har købt en af de bedste Premier League-spillere fra sidste sæson. Ja. Bring ham nu bare på banen. Nå jo, men altså, så er det jo... Vis ham, det her det er vores nye tier. Smid ham nu bare ind for starten. Men så er det jo så er det jo bare nødt til at gøre, som man gør mod City, og ændre i halvlejen og sige, okay, prøv her, vi kan godt spille fodbold med Liverpool, og så tage den derfra. Men det bliver der ikke gjort. Og så bliver kampen afgjort. Det er klart, det største problem er, at han ikke ændrer det. Det er jeg enig i. Jeg synes bare godt, vi snakkede også lidt om det dengang, at de havde spillet mod Liverpool.
hvor det blandt andet er Szoboszlai, der startede nede på højre bak, og det kunne han måske godt tænke sig til, at det var det, der ville ske, for det havde han gjort før. Så giv nu Szoboszlai noget at arbejde med derude, for han ikke er vant til at spille højre bak. Jeg ved godt, han har haft nogle gode kampe. Han gør det til gengæld godt, han lukker ned for. Men jamen, prøv at høre, det er jo Martinelli, der starter på venstre. Szoboszlai kan jo læse ham alle dage. Han lukker jo også Esse ned. Jamen ikke i den kamp. Altså Esse var da markant bedre. Jo, men han vinder da ikke i en duel. Men det er ikke Esse. Så vil jeg jo sige, Madueke, der er vant til at udfordre. Så jeg mener bare, så giv Szoboszlai et eller andet arbejde med, i stedet for en Martinelli, der dribler bolden ud af banen. Lige for at sige det. Ja. Altså Martinelli, jeg er egentlig faktisk til dels ret stor fan af ham, når han spiller op til sit bedste, men det er også fordi, jeg synes, han er en vanvittig god presspiller. Han er virkelig god at have, også når han kommer ind centralt i banen, men der har bare været nogle problemer med ham. Men det er bare også igen, hvor jeg føler, at han læser kampen forkert. Altså, og du kan godt stille defensivt op, men stadigvæk have nogle offensive takes. Jeg føler bare ikke, der er noget efterhånden. Jeg har virkelig svært ved at tage fat i noget, udover dødbolde. Man kan sige, jeg tror måske, at det havde været tanken fra Arteta, at de skulle pakke sig, at Liverpool bare kom fuld kraft, alle mand, og så de Arsenal bare pakket sig 11 mand i feltet. Ja. Det er jo så ikke det, der kommer til at ske, og så står du jo med 3 angrebsspillere, som egentlig er mega overflødige, som egentlig bare står. Ja, der er ikke nogen gameplan. Nej, præcis. Så der skulle ændres, men... Ja, og nu er det så heller ikke for lidt valg for meget Liverpool-kamp, for den har vi jo vendt, men mod City, der synes jeg også, at jeg synes, det er dejligt, at han ændrer det, men jeg synes stadigvæk, det er helt forkert, at han starter på den måde. Når han så mod Liverpool, altså hvordan at de... Det er også det, at han skulle starte med en mere offensiv udtryk, altså i sin start eller inden. Det minder mig lidt om Atletico Madrid, der pakker sig igennem hele kampen, men der havde han, men i Simeone, han har altså altid haft nogle aftaler med, hvordan han godt vil spille angrebsfodbold, når de endelig kommer til det. Altså, fordi det er som om, at han ikke sådan, det er som om, at han så City og Liverpool på lige fod. Det er de jo ikke. Altså, du kan jo se, at alle andre hold har kunnet spille fodbold med City, og City har tabt kampe. Men det er bare altid svært mod City. Det bliver vi bare nødt til at sige. De er jo så også kommet ind til den kamp med intentionen i at stå dybere end normalt. 100%. Nå jo, men når de taber de kampe, som de gør til Brighton, til Tottenham, så skal du jo gå ud og tænke, okay, på nuværende tidspunkt i sæsonen, der kan vi spille fodbold mod City. Ja, og så er det bare at brage igennem og smadre dem 3-0. Men det synes jeg også stadigvæk, de skulle have gjort mod Liverpool. Synes jeg stadig, de skulle have gjort. Altså, så kan du, og så hvis ikke, at han kan se efter et kvarter, okay, Liverpool, vi prøver at angribe, men de lukker godt nok hårdt ned for os. Så ændrer det da. Så kan du godt sætte dig ned og pakke dig. Men gå nu ud og pres fra start, mand, og komme med noget aggressivitet. Der er ingenting. Og Gyökeres, i de store kampe, han har spillet indtil videre, jeg synes godt nok, han løber rundt som en hovedløs høn. Altså, og det er ikke noget kritik til Gyökeres. Jeg føler, det er Arteta. Det er kritik i jeg føler, det er opspillet, og Arteta, der ikke har en plan for, hvordan han skal spille sko. Fordi når han får bolden, og når han får bolden i dybden, du kan jo se, at han har kvaliteterne, og at han godt kan få meget ud af en lille chance. Men der er bare for lidt af det, når han stiller op på den måde. Jeg er fuldstændig enig, han bliver ikke spillet ordentligt op. Nej, og jeg synes, og det havde jeg synes seriøst ikke, at man skal... Nej, det havde jeg nemlig heller ikke. Men det er så nok også, fordi vi ikke har set blandt andet Saka endnu. Nej, det på toppen, og han har været skadet. Så jeg glæder mig til at se, men det handler om, at de skal sætte ham op noget bedre, og at der skal ske noget magi inde på den 8 og 10, og hvad det så kommer til at lægge Esse Ødegaard, når han kommer tilbage. Og det kommer til at blive ændret 100%. Og hvis du så... Jamen, jeg synes jo stadigvæk, at du ikke bare skal smides over på venstrekanten, hvis Esse ikke skal starte inden hver gang. Nej, jeg er til dels enig. Ja, og han skal bare sættes op, fordi på nuværende tidspunkt, der kan du klandre ham for noget som helst. Nej, Gyökeres? Nej, han har haft, det sagde de også mod City, han har haft 3 skud på mål, 3 mål. Ja, og man kan også se, at det mål, han laver mod Leeds, det er jo overhovedet ikke en chance, men han laver det jo selv. Det er jo et flot mål. Okay, jeg ved godt, vi kan godt tale om, at det er et dårligt forsvarsspil, ikke? Men det er bare det, jeg mener. Han er den angriber, der får boldene i mål, selvom det er en lille, eller ikke en stor chance. Så ham kan de godt... Der har manglet det der, fordi Martinelli har taget lignende løb ind i boksen, lignende situation, hvor han så har lagt en lang hjørne, hvor målmanden bare har læst den. Der kommer en angriber ind, han tænker, okay, jeg sparker kort, fordi den regner målmanden ikke med. Det er en klog afslutning, der er mål. Ja. Det er det, der har manglet. Ja, men ja, det...
Ja, jeg håber for jeres skyld i Arsenal FM, at det bliver bedre. Fordi hvis jeg var Arsenal-fan, så var jeg eddermame godt nok ved at være træt af at tisse. Jeg sad med hovedet nede i puden, halvdelen af kampen, tror jeg. Altså bare... Men det er også dig, der sagde, at når de spillede rundt ind på midtbanen, hvor Rice havde bolden, og Subimendi, han stod i de der huller og konstant. Og da du sagde det, jeg synes faktisk godt, jeg kunne huske, at Subimendi, han stod og var frustreret. Der på et tidspunkt, der står han og hopper. Den lille mand, han står bare og hopper ind på midtbanen i ren aggression, fordi han har bolden fra Rice, hvor at han kan egentlig bare ligge en førstegangsaflæring mellem Citys linjer op til ham, og så er der bare motorvej for Subimendi. Men vælger at spille den tilbage til Raya. Og så tænker man, okay, der skal godt nok opbygge noget kemi mellem de to, fordi Merino og Subimendi spiller jo sammen for det spanske landshold, og gør det jo fortrindeligt. Ja. Så de har så også en Pedri, der ligger derinde sammen med jo, 100%, de mangler noget kreativt. Jo, ja. Det der, men prøv så bringe Jesse derind jo sammen med dem. Ja. Han kan jo noget af det samme. Ikke? Og så er det jo, så er det jo sygt at så sige, men altså, i den kamp, det er en rigtig dårlig kamp for Rice. Og der synes jeg egentlig bare, han skulle have været smidt på bænken. Han spillede ikke godt, nej. Nej, det gjorde han faktisk virkelig ikke nu. Ja, han ligger, men man kan ikke, så en anden ting, det er altså, man kan ikke undvære hans hjørnespark. Fordi, jamen, helt ærligt, nu så vi, og det var jo et samtaleemne i forhold til Donnarumma på hjørnespark, og var det Stig, der nævnte det? Jeg tror, det var Stig, der nævnte, at det ville blive et... Det var Jonas. Jeg tror, jeg nævnte det sidst, fordi han har ikke altid været nævnt god til... Nej, det er rigtigt, jeg kan huske, at Stig skrev det i beskeden om, men nej, præcis. Og det blev jo især et af de store emner i kampen, fordi der var kæft, der var mange hjørnespark, og kæft, hvor der mange gange, hvor han bare mistimede den, eller jamen, der blev til en halv chance efterfølgende, fordi han ikke fik den boks ordentligt væk. Men i forhold til Rice's hjørnespark, du kunne se, hver gang den var over i højre side, det blev farligt hver gang, så kom den over i Madueke, den blev slået for stolpe, sådan en blød bold hver evig eneste gang. Ja, det var ikke godt. Nej, det var også bedre, at Saka kom ind. Ja, det er også det. Men altså, der er ikke nogen, der slår. Ja, det er sygt, men det var heller ikke, at han skal blive på banen for hjørnesparken. Nej, han spillede ikke godt Rice. Nej. Erling Haaland. Målmaskinen, der ikke vil stoppe. Ja. Selvom det er hans dårligste Premier League start nogensinde. Ja, det er så han stadig lavet 6 passer. Ja, altså. Og det er jo fuldstændig vanvittigt. Ja. Det er den dårligste Premier League start, han har haft. Pep har jo udtalt, at han føler, at Haaland, det bliver hans bedste sæson, den her, fordi at han er så moden nu, og han er erfaren angriber. Jeg tror, man siger en mere all-around spiller, fordi han deltager mere i afspillet, han hjælper defensivt, han er ikke bare med for... Nej, også det. Så det også, han gik ned og var med i bagkæden. Jo, det er også den der, det er sådan der med lidt, som også Pep er på modenhed, afrundighed i angriberrollen, så og jeg tror, at vi kommer til at se noget af det bedste fra Haaland. Vi måske ikke i, jeg siger ikke, han topper nu, men altså... Ej, han bliver god. Altså, han bliver god den sæson her også, men prøv lige at overveje, når han er en 28-29 år gammel mand. Ja. Fuck. Han bliver lidt mere snu, selvom han allerede er det jo. Ja, men altså. Du er jo ikke i tvivl om det. Du er slet ikke i tvivl om, da Reinders han løber op i banen og kigger til højre, og den aflæring, den kommer lige om lidt, og du ved, der er mål allerede. Ja, lige præcis. Altså, der er ikke noget stopper det godstog. Man kan jo se, at Gabriel, der løber bag Haaland, og Gabriel, han har indset, jeg fanger ham ikke, og han råber bare det til Saliba. Altså, han råber, og man kan bare se, hvor meget han råber på, at Haaland kommer. Altså. Og det er også rigtig dårligt forspil af Saliba, at han vælger at dække den anden vej, dække den anden aflevering, fordi du ved, du skal bare, i den situation, vi skal overhovedet ikke kommentere på Salibas forspil eller noget som helst, men han skal jo dække af for Haaland, og så egentlig bare tvinge afslutningen frem i Rangers. Okay, hvis han scorer, så er sådan det er. Men altså, det er ikke for helvede en aflevering til Haaland. Ja. Tror du, det er den råber? Jeg råber, jeg ved ikke. Det er ikke afleveringen, eller? Nej, William, Haaland's coming. Erling's coming. Proud, on your left. Ja, han råber et eller andet i hvert fald, men nu skal han lige vågne op, fordi nu kommer han altså løbende. For Gabriel, han kan godt se, hvor det her det førte hen, at han kom bare med høj fart. Ja, og det ligner jo, at Gabriel og resten af Arsenals forsvar, det lunder afsted. Ja. Og så, men de løber jo altså 35, 36, 37 km/t på det tidspunkt jo. Apropos Saliba, nu er det lige en helt anden ting. Der så jeg lige på hans officielle Facebook-side i dag, han har lagt et billede op af Mohamed Salah i forhold til Ballon d'Or-ceremonien efter den afsluttet, hvor han skriver, "You're still the king", eller sådan et eller andet den stil. Saliba til Liverpool. Men hvad fanden sker der for det?
Det ved jeg ikke, jeg har ikke set det. Er det ikke underligt? Jo. Det var lidt fundret over, for det var altså hans officielle Facebook-side. Er det ikke bare sådan game recognizes game? Men det kan da godt være, men jeg tænkte bare... Tror du, de er gode venner? Nu ved jeg ikke, altså... Jeg sad jo og tænkte sådan... De har jo ikke spillet sammen, de spiller ikke på landshold nogen steder sammen, eller... Nej. Det var det lidt specielt. Jeg kunne godt... Lige nu der ser jeg et svagt billede ind i mit hoved af Saliba og Salah, der sidder på en eller anden feriedestination sammen. Det kan godt være, at de mødte hinanden nede på Ibiza eller noget. Ja. Yes. Skal vi lade det være ordene for... Ja, tror jeg. Ja. Så skal vi til en regnværsdag på Old Trafford. Ja. Hold kæft, en kamp, hva'? Ja, det er... I hvert fald, de første 4 minutter inden der ligesom kommer et rødt kort, der skal der love for, at United bare kommer med fuld fart. Ja. Som de skal. Jamen, Chelsea, de havde ikke andre muligheder. Chelsea, de var generelt dårlige i den kamp. Altså. Ja, og det hjælper dem ikke, at... Altså, jeg ved godt, man siger, at United spiller en god kamp, og dit og dat, men man skal også lige huske på, at de var i overtal i hvert fald 35 minutter til Casemiro. Ja. Men de kommer også flyvende fra start. Ja. Jamen, jeg synes jo heller ikke, at det er fordi, der bliver ændret meget godt for Chelsea, efter at United også får rødt kort, men man kan så sige, Chelsea bruger 3 udskiftninger, inden der er gået 20 minutter. Ja, det er helt vanvittigt. Det er jo det hurtigste nogensinde. Det er for vildt. Det er så også, man kan sige, det er jo uheldigt, at Palmer, det er jo til tydeligere skade. Ja, men, jeg kunne heller ikke lige forstå, hvorfor det var ham, men at man først bruger 2, og så bagefter 1 på at skifte ham ud, det er jo bare... Ja, det skulle angiveligt være en lysende skade fra Palmer, ja. Ja, okay. Ja. Men, ja, jeg synes, det var sådan lidt en rodet kamp, og generelt så var kampen også bare på et lavt niveau. Jeg synes ikke, man kunne se, at det var United og Chelsea, der mødte hinanden. Jeg tror også, vi godt kan kritisere banen lidt, fordi der regnede meget. Altså, helt vildt. Det var en våd bane. Selvfølgelig var det, men generelt så synes jeg faktisk, det var en virkelig dårlig fodboldkamp at se. Men United skal da have ros. Jeg synes bare stadig, det er svært at konkludere noget for United i den kamp, når de er... Altså, scorer jo 2 mål, mens de er en mand i overtal. Ja, og så sker der ikke meget efter. Og så vil jeg godt lige tage fat i det mål, Chelsea scorer til 2-1. Hvor Amorim, han jo skifter Harry Maguire ud. Ja, det forstår jeg. Hvor de er ved at forsvare en føring. Hvor jeg også bare tænker, hvad fanden også fordi han har spillet en god kamp indtil da. Ja, og så jeg kan huske, jeg sidder og tænker, hvad fanden laver du, makker? Så går der ikke så lang tid, og så scorer Chelsea på hjørnespark, hvor Harry Maguire jo skulle have været til at dække af, og jeg bare tænkte, helt fri derinde, hvor jeg bare tænkte, nu går det fucking galt. Ja. Altså, hvad fanden laver han? Ja. Altså, det var godt nok en, hvor jeg tænkte, der er du godt nok clueless. Altså, hvad skulle det til for? Men ja, de gik jo med sejren, og det er positivt for United, at der kom 3 point, for det tror jeg ikke, at mange gange de kommer til at få den her sæson. Nej, men det er også det, jeg nævnte. Jeg tror, det er det, de havde, altså, der er ingen tvivl om, at de kunne bruge en sejr. Ja. Og det, jeg tror jo, forhåbentlig, som United-fan, at det sætter i gang i et eller andet. Ja. Men det er jo svært at sige, fordi jo, du skal jo vinde en kamp, hvor du er en mand i overtal i så lang tid. Men... Det var godt, de ikke tabte. Fordi så det havde nok ikke... Så tror jeg, han må sgu nok ikke krøjne på borden, fordi han har jo fået at vide, at han får lov til at blive. Men... Ja, sjovt, det interview, der blev lavet, eller på pressemødet her den anden dag, hvor der var en, der spurgte Amorim, at Sir Jim Ratcliffe, han var lige over og sagde med dig, hvad snakker I om? A new contract. He was offering me a new contract. Og så griner han bare bag. Det var sgu meget sjovt. Ja. Det sagde han. Så ikke det? Det er godt, han har humor. Ja. Ja, det var meget sjovt. Ej, jeg ved ikke. Hvad synes du, Gabriel? Mærkelig kamp generelt. Ja, jeg synes også, den var svær lige at... Ja, og så er det en mærkelig gul kort, han får, Casemiro. Ja. Dårlig forsvarsspil. Ja, men han er bare... Ja. Altså den, der giver ham rødt, ikke? Ja, også, og de snakkede jo også kommentatoren, hvor de også siger, den mand, der har så meget erfaring. Præcis. Altså helt ærligt, han går rundt, og tager ham bagover og skyder ham væk og forventer, okay, der er ikke... Jeg forstår ikke noget af den situation. Ja, så jeg har siddet og tænkt her på det sidste omkring Casemiro, fordi når jeg tænker tilbage på Toni Kroos, den måde han stoppede sin karriere på, hvor han jo bare vælger at stoppe på toppen i Real Madrid, sidder jeg også og tænker lidt, Casemiro, skulle du måske bare lige have gjort det samme? Fordi jeg har virkelig svært ved at tænke tilbage på, hvor god han faktisk var i Real Madrid, når han har spillet i de sæsoner her i United. Leave det er svært football. Leave football before football leaves you. Altså det er fandme svært at tænke tilbage på, hvor god en sekser han var for Real Madrid. Han har også bare svært at blive klog på, fordi altså, så en gang imellem, så laver han jo nogle rigtig gode ting. Ja, det er rigtigt. Den største del af gangen, så husker du ham for alt det lort, han laver. Ja, og man har sat med også noget at lave meget på den korte tid. Men Casemiro, hvad er han, 31? 32 eller sådan noget? Han er ikke ældre. Nej.
Men det er også, fordi han er brasilianer. Mange af de brasilianer der, det er lige omkring, når de rammer 30, så kan de ikke mere. Nå, jeg troede faktisk, han var væsentligt ældre. Nej. Så en anden ting, sidste ting, det kunne være, at vi kunne rose Bruno Fernandes. Bruno Fernandes. Synes, han spiller en god kamp. Det gør han. Viser, at, jamen, altså, han viser lederskab, faktisk. Ja, men også bare, altså, viser jo bare, jamen, at han har bare kæmpe bundniveau. Altså, han spiller jo godt hver gang. Ja, det gør han det bare. Og her der ramte han noget, der ligner hans topniveau. Så det er noget af det mest positive, eller det er det mest positive United lige nu. Det er ham, og de er slet ikke fortjent ham. Synes jeg ikke. Det synes jeg ikke. Nej, ikke nok, når du kigger på, hvordan resten af klubben er blevet kørt, og det, men altså, han har jo været lyspunktet igennem de sidste mange kampe. Fodboldmæssigt, sportsligt har han. Det handler, så er der mange ting ude på banen. Det er præcis, det handler om hans attitude på banen og uden for banen, at han ikke har gjort det større for sig selv. Jeg siger ikke, at det ikke er stort at spille United, det er en af verdens største fodboldklubber, men han kunne jo røgne videre jo. Man kan jo gå direkte ind på Real Madrids hold, eller sådan, altså, du ved, det er jo der, vi er. Før i tiden, der var vi jo, altså, ja. Ja, det er jeg enig i. Men jeg tror da, han er glad for klubben, altså, og det er derfor, han er der. For jeg tror da egentlig, hvis han vil, så tror jeg da godt, han kunne komme videre til en eller anden stor klub i Spanien, eller det tror jeg sagtens. Noget, der ligner PSG, eller et eller andet, tror jeg heller ikke, altså. Men attituden tror jeg, der den stopper for mange ting for hans vedkommende, men han er der jo, vi har jo snakket om ham mange gange, vi har faktisk ventet ham rigtig meget i det program her, for han er jo en gudspillet fodboldspiller, så ja. Men speciel kamp med United-Chelsea, og positivt for United, de får en sejr. Ja, det er det eneste, de kunne bruge til noget, for ellers så havde det været, havde møllen bare fortsat. Et andet hold, som stadig ligger og ruder rundt nede i Superdasen. Ja. Aston Villa. Ja. De får endelig scoret. Matt Cassen scorer. Matt Cassen scorer. Det er også dårlig mål. De er så til gengæld en mand i overtal over en time. Ja, så i Reinildos røde kort. Ja, jeg så den ikke. Ja. Nej, for det dumt. Han falder på ryggen, og så svinger han sine ben op, og nærmest stempler ham, imens han ligger ned. Nå. Han stempler Matty Cash heroppe på brystregionen. Mens han ligger nede på ryggen. Ja. Og det er altså, mand. Og der kan jeg bare huske, fordi jeg har set rigtig meget Reinildo i La Liga, dengang han spillede for Atletico. Han er fandme også bare sådan en... Han er en bisse. Hold kæft, hvor kan man også godt se, at han ærger sig efter, at han får det røde kort. Men, Jamen, jeg synes, det er lidt irriterende, at de står og brokker sig sådan over den, fordi de står faktisk længe over ved dommeren. Ja, de stod rigtig lang tid på her. Xhaka også derovre, jeg forstår egentlig ikke, at dommeren... Ja, han prøver også at vifte dem væk, men altså, det er jo klart rødt kort, jo. Sådan noget, det er jo måske et observationspunkt for... Jamen, altså, senere i sæsonen eller næste sæson, at det er med, at sådan nogle klare røde kort, altså, hvor det er nogle dumme hændelser, at de skal da bare lade være med at brokke sig sådan. Og det skal måske føre til... Jeg synes også, dommeren, jeg kan ikke huske, hvem det var, der dømte den kamp, men jeg synes jo også, han kunne komme mere ud af den her regel, der er kommet med pisse af med, og så kan jeg få anføren herhen. Der er jo lige kommet en ny regel omkring det der. Så tag den der i brug. Ja. Den har du ikke set rigtig blive brugt. Det har vi nej, faktisk ikke. Nej. Ikke i Premier League. Nej. Jeg har set den i La Liga et par gange indtil videre, faktisk. Der har de været der er også international fodbold, der er okay. Men i Premier League har du ikke set den. Nej, der er de faktisk ikke... Det kunne de... Jamen, jeg ved ikke, det kan også være, de er pisse ligeglade. Altså. Ja. Jeg ved ikke, tror det er fordi, der er sådan, at spillerne i Spanien, de ved, at der er ikke så meget pis ved La Liga-dommerne. At det er sådan, hvis de kommer derhen, så ved de, at der kan falde... Nej, men de kommer jo hen, og det er jo nogle gange også værre end der i Premier League, okay. I La Liga, skulle jeg lige sige. Men det, dommer tænder dem jo bare væk. Altså, og det tror jeg også, at de vil gå væk, hvis de gjorde det i Premier League. Fordi nu ved de ved jo, der kommer en straf ud af det, hvis... Altså, det er jo blevet en decideret regel, at de skal holde sig på afstand, hvis ikke du anfører. Jeg tror bare, at dommerne skal begynde at bruge det noget mere, i stedet for, altså... Ja. Fordi de snor og står og bruger sig i 2-3 minutter. Ja, det var lang tid der. Sagt, og så er det først der, de sender dem væk, så var bare gøre det fra starten af. Ja. Men Aston Villa? Ja, så det viser jo lidt, at det er deres højre bak, Matty Cash, som scorer på et ja, altså han får virkelig godt træf på bolden uden for boksen, men hold kæft, det er et dårligt målmandsspil af Sunderlands målmand, Robben Rufs, mener han hedder. Ja. Men ja, han sætter jo knytnævne på den, som om han har boksen væk. Den sidder jo lige på ham. Han skal jo... jeg ved godt, det er ikke kort. Jo, der er lidt kort reaktionsevne for ham, fordi den kommer sab hårdt. Det er en bold, han kommer sab hårdt, men han skal have den. Ja. Så, men vanvittigt er Sunderland, at de
får kæmpet sig tilbage med 10 mand. Ja. Jeg tror også bare mere chok over, altså jo, de prøver at komme til en masse, altså inden målet, altså de prøver at komme til en masse ting, men der kommer bare ikke noget, altså de mangler bare det sidste. Ja. Altså det er et hold, der skal, nu er jeg lidt i tvivl om de skal spille i dag i Europa League, eller det er i morgen, men de skal også til i gang med det. Ja. Om det er bare, altså... Det er vildt, hvad der er sket der. Helt vildt. Vi snakker om i en episode på et tidspunkt, Kappel, om det måske fordi det stadigvæk sidder lidt i dem, at de ikke fik lov at spille Champions League med den der dommerfejl fra sidste sæson mod United til sidst, som der gjorde, at de ikke kom i Champions League. Om det stadig sidder lidt i dem. Og der, hvor vi også sagde med Unai Emery, altså, han er bare en træner, der burde kunne sørge for, at det ikke sker, det der. Ja, vi har nok ikke set alvoren i det. Jeg synes, det er vildt, at du stadigvæk jo fra Aston Villa, det er jo Morgan Rogers, Ollie Watkins, altså, der sker jo ingenting. Nej, det er også det. Der er offensiven er jo intet sigende. Der er ikke, nej, og altså, når du kigger på navnene, det er jo ikke fordi, de mangler kvalitet, altså, når vi tænker på, at vi nok mener, de skal kæmpe med om top 6. Altså med det, Watkins han har lagt for land, så er jeg da glad for, at de Arsenal lige kendte ham. Som der også snakker om. Men der kan vi også snakke om måske en sæson, hvor han overpræsterer ret meget. Den sæson der, hvor han næsten scorer lige så mange mål som Haaland, og ikke på det eneste straffe. Ja, det jo, der kan han gå i fuldstændig amok den sæson. Han overpræsterer, altså han viser bare de kvaliteter, han har og kan have, når han er på toppen. Ja. Jeg ved ikke. Det er... hvor lang snor, altså hvor lang tid tror jeg, der går, før de mister troen på Unai Emery? Altså, det er jo ikke... Altså, hvis de fører ham, så har jeg fået 2 trænerføringer rigtigt, i forhold til vores predictions. Så det... Og du gætter ham som den første? Første, jeg kan ikke huske, hvad jeg sagde først, men jeg sagde i hvert fald, at jeg godt kunne se måske Unai Emery, og så Espirito Santo. Ja. Okay, nu lyver jeg. Den, jeg var mest sikker på, det var Wolves træner. Men jamen, du sagde også... Ja, jeg nævnte de 2 andre også, ja. Ja, fordi jeg sagde Graham Potter. Ja. Ja. Ej, der kan heller ikke være lang tid, inden han... Nej, men nej, de tabte jo også, ja, West Ham. Det har også gået ned, hvem, altså, både af Potter, Emery, og så Victor Pereira fra Wolves. Ja, Victor, hvem af dem, der bliver den første, der ryger? Ja, fordi det er godt nok en bund, jeg ikke har regnet med at se så tidligt. Sådan. Eller ikke det også. Jeg tror, der har været mest snak om lige nu, det er Potter. Hvilket er mærkeligt, fordi Wolves er jo... Jeg taber en tab til Leeds 3-1 efter at have været foran, og Leeds scorer bare 3 mål i løbet af ingen tid. Ja. Jeg ved ikke, med Wolves situationen, så ved jeg ikke. Altså, det kan det være, at man fra deres sportslige ledelse tror meget på Victor Pereira. For man kan også bare vente om at sige, at de har bare ikke en god trup længere. Så det er måske også bare svært at udnytte noget der. Graham Potter er træner i West Ham. West Ham, det er med en klub, der er i historie. Og det er altså en klub, der ikke skal ligge rundt dernede. Og de kommer til at spille med om nedrykning, hvis det fortsætter det der. Det tror jeg virkelig faktisk, de gør. Og Graham Potter, han er ikke ligefrem en manager, der har præsteret på det højeste niveau. I hvert fald ikke. Især ikke dengang, han også var i Chelsea. Men altså, jeg kan sige, jeg synes ikke, vi har givet, hvad kan man sige, West Ham nok opmærksomhed i forhold til... hvor skidt det har gået de sidste par sæsoner, fordi det har været nedadgående kurve i mange sæsoner. Det. Men jeg tror, vi kunne egentlig godt også have lidt, hvis vi nærstuderede det, forudset, at de ville have lagt dernede lige nu. Jeg tror ikke, der er nogen, der spurgte, at det ville være, jo måske, men at det var så grelt som... Altså, jeg havde nu også set, at de ikke kom i top 10. Men det tror jeg ikke, der er nogen, der har regnet med, men... Jeg tror måske også bare, det er, fordi vi ikke rigtig har acceptere, at West Ham, de ligger dernede, så vi bare ignoreret det. Det er for en ikonisk Premier League-klub til at ligge dernede. Det er synd. Ja, fordi jeg har også lidt på fornemmelsen, du finder ikke en Premier League-fan, der ikke kan lide West Ham på en det ved jeg ikke. Altså, de har nogle... Jeg tror, der er meget had til West Ham. Og det kan godt være, at det er, fordi jeg bare er fan af Arsenal eller London-klubber. Men deres fans er jo ikke... Altså, det er jo... I hvert fald før i tiden. Der er der ikke nogen, eller mange West Ham fans, som kan stå inden for det der hooligans, nej, det er du ret i. De har præsteret. Ej, de har nogle vilde fans. Ja. Det er rigtigt. Men Unai Emery, det synes jeg, det vil være vildt. Altså, jeg tror ikke, han, altså, hvis han først får lidt gang i, de begynder at bevæge sig op, så tror jeg ikke, men
Der skal jo heller ikke meget til, før du ligger fast dernede de næste mange kampe. Men ja, det skal gå meget galt for Aston Villa, før de fyrer under Emery. Det tror jeg, fordi det er virkelig et sats for en fodboldklub, hvis du fyrer en manager, der har præsteret så godt i en fodboldklub. Og når det er en klub som Aston Villa, der har været nede i Championship, imens at Brentford har været i Premier League, så vil jeg sige, at hvis du går ud og fyrer en manager, der hedder dig op fra den bund der nedgang, så satser du æde med butikken, fordi så skal du æde med ramme rigtigt med ham, du går ud og henter som den næste. Så der håber jeg, at Aston Villas bestyrelse, de lige overvejer den en gang, og lige sætter tiden anden, fordi jeg tror nu, han er en erfaren nok manager til, at han godt kan vente. For han har altså også truppen til det må vi ikke glemme, kontra West Ham og Wolves, som måske halter lidt mere bagefter på den front. Ja. Så ja. Hvad så med de 3 oprykkere? Det må jeg jo lidt... Bliver det første gang, vi nogensinde ser alle 3? Eller ikke første gang, men i hvert fald lang tid. Jeg holder stadig ser dem blive deroppe? Jeg holder stadig fast i Burnley, at jeg tror, de rykker ned, men jeg er godt nok overrasket over Leeds. Jeg holder fast i Sunderland og Leeds, så de stadig rykker ned. Hvad? Sunderland? Sunderland og Leeds? Det tror jeg stadigvæk på. Altså, Sunderland har jo indgået det formidabelt. De ligger med 8 point lige nu. Leeds 7 point. Og jeg overrasker over Leeds, synes jeg. Men jeg var jo fortaler for Sunderland. Det ved jeg. Ja. Du er lidt en fanboy. Det må jeg gerne, når de ligger så langt nord, og Arsenal de ligger så langt syd, så må jeg gerne lige have lidt. Jamen bevares, de har gjort det godt, og vi har også snakket om, at de har nogle gode indkøb, de har lavet. Det er bare svært en hel sæson. 100%. Men altså... Men man kan sige, det er jo rigtigt tidspunkt, de har formenkurven på her i starten. Det er det. Det er noget andet, hvis det til sidst, de begynder at hente penge, fordi så for det meste, så er de jo blevet hægtet af. Ja. Jeg ved også godt, Sunderland, det er en klub med meget historie og så videre, men altså Burnley og Leeds, det er jo heller ikke, fordi de aldrig har været i Premier League før. Nej. Og i hvert fald her på det sidste, der har de begge to været meget. Og Leeds, det er altså også en klub, der har noget historie. Men du holder stadig fast i Burnley som nedrykker. Nej, undskyld, Leeds til Sunderland som nedrykker. Ja. Okay. Sammen med Wolves. Jeg tror stadig på, at Burnley de bliver op. Spændende. Men igen, det var også dengang, vi lavede prediction, hvor jeg også sagde, jeg aner det ikke. Jeg kender ikke noget til deres trupper. Jeg tror, altså, det er udelukkende bare, hvad min mavefornemmelse siger, så jeg aner det ikke. Er det bare, fordi de har været bedre, end man har regnet med, eller er det bare, fordi nogle af de andre hold har været? Nej, det er fordi jeg altid har set Burnley som et hold, der på dagen kan stå godt defensivt. Og, altså... Nu snakker jeg bare sådan generelt, de 3 oprykker. Jamen, det er fordi, at det er så længe siden, vi har set Sunderland i Premier League, så tror jeg bare, det er for stor mundfuld for dem lige første gang. Og Leeds, det ved jeg ikke. Det er bare for, altså, igen, jeg ved ikke meget om det må jo være lidt om, altså, men altså, det er bare noget min mavefornemmelse. Og så sagde jeg også bare lidt i sjov, at jeg tror på Oliver Sonne og Jakob Brun Larsen i Burnley. Altså, det må jeg sige. Ja. Det er ikke lang tid siden, man har set en 5-bakkæde med 5 centrale forsvarsspillere nærmest på startopstillingen i Premier League. Taler du om det er Burnley mod Liverpool. No. Jeg forstår det godt, men jo, altså, det er lang tid siden, hvor man har set grafisk 5, der bare står flat. Ja, jamen altså... Er det ikke... Jamen Burnley, de er jo et hold, der... var det i sidste sæson, hvor de kun lukkede 16 mål ind ved hele sæsonen? Det var ikke meget. I Championship. Det var med James Trafford på mål. Det ved jeg ikke, du mixede dem rundt på et tidspunkt, jeg kan ikke lige huske, hvor vi sæsonen med Company, og hvor de gik ubesejret igennem. Company gik ubesejret igennem. Ja, og det er jo nogle sæsoner siden. Ja, men i sidste sæson, der lukker de kun, jeg mener det er 16 mål. Nå. Så det er jo det gode defensivt hold. Altså, ja. Det... Men 5 centerback. Ja, det... Eller ikke traditionelt centerback. Arteta, han vil fungere godt i Burnley. Han ved æde med, hvordan man skaber defensivt mod de store hold. Det er sjovt, jeg synes, vi skal komme videre. Har jeg andet til Premier League? Har vi det? Nej. Premier League. Ikke hvad der lige... Kan vi lige... jeg vil godt lige tage fat i et spiller. I en spiller? Ja. Ja. Jeg ved faktisk ikke, om du ved det her. Du har jo snakket rigtig meget om en ung gut, der spillede i Southampton i sidste sæson, og du tror, han bliver et kæmpe salg. Hvor jeg sagde, prøv nu lige at slappe af. Så mange, altså, han ryger væk fra Southampton. Kan du huske, hvad det er, jeg mener? Ja, hvad hedder han? Det var ham, der råd til Everton. Ja, Tyler Liebling. Ja. Ja, han er egentlig bare på lån, faktisk. Jeg sagde ikke om at... Nej, de har købt ham, men jeg sagde, at... Jeg sagde ikke, det blev kæmpe salg. Jeg sagde, at han blev i Southampton, fordi de har sat den prissættelse på ham. Og der er slet ikke nogen Premier League-klubber, der gider have ham. Og så er han i Everton. Jeg ved, hvad de har givet for ham.
Nej. De gav 30 mil for ham. Ja, de satte jo en prissætning på ham på lige over 100. Ja, det kan jeg godt huske, du sagde. Fordi at, og det var jo... Men 30 millioner, altså euros? Ja. Okay, det er også bare en her, hvor at, hvor er der nogle klubber, der sover i timen, hvis han kan stå i Everton. Ja. Lidt ligesom med Jack Grealish jo. 100%. De har godt nok lavet nogle scoops, Everton. For altså, nu har han jo lige været skadet her op til sæsonen, og bliver bragt på banen mod Liverpool. Ja. Ej, han bliver god, når han kommer ind. Men jeg har sådan lidt, hvem skal han slå af nu? Fordi Dewsbury Hall, han spiller altså også godt ind på 10'eren lige nu. Og man er stadig ung. Ja, det ved jeg også godt, det er rigtigt. Så, men ja, det bliver godt, og det er fucking godt, han bliver i Premier League. Ja, det er fordi jeg var godt nok bange for, at det var en engelsk, eller det var en ung gut for Englands karriere, der bare var skyllet ud i vasken, fordi at Southampton havde sat så høj en prissætning på ham. Der var ikke nogen, der gad røre ham, hvis at de havde holdt fast i den prisskilt. Nej, og så igen, okay, 100 jo, det var der nok ikke, nej, men... Det var der ikke, om så han så havde lavet 15 mål, så er der ikke nogen, der havde givet så meget for ham. End var gammel var han på det tidspunkt 18 år. Ja, det var han nemlig. Ja, ingen af dem. Ja. Det eneste lyspunkt for Southampton i deres Premier League-sæson, kan man sige. Det var nok ham. Ja. Og så havde Albert Grønbæk 2 gode kampe, og så vi ham ikke længere. Ja, nu tror jeg ikke, vi har med. Nej. Ballon d'Or. Hvor skal vi starte? Hvor skal vi starte? Vi kan godt bare lave sådan en, hvor vi kører fra Copa-trofæet, så kører vi bare op, og så slutter vi med den. Som hvem der burde have vundet alle sammen, eller hvad? Jamen det ved jeg ikke, skal vi gøre det? Altså bare vores reaktioner på de forskellige vinder? Det skal være op til jer. Så det kan vi sagtens for min skyld. Jeg er ikke 100 på, hvem der har vundet præcis. Men jeg ved, du så det hele. Jeg så ceremonien. Så er det ud. Jamen Copa-trofæet, det blev Lamine Yamal. Den tænker jeg ikke, der er meget raffel. Nej. Så har vi den bedste målmand, Donnarumma. Der er ikke andre, der skulle vinde den heller. Nej. Jeg synes så til gengæld opløberne, det kunne godt have ændret sig lidt. Ja, jeg skrev jo i gruppen. Ja. Ham der, Bunu, der ender på 5. pladsen, der spiller i Saudi-Arabien. Og så var jeg jo lige inde, for jeg kan huske Bunu, han har spillet Sevilla i nogle sæsoner. Der kan jeg huske ham fra nemlig. Men sidst han gjorde det var i 2023, han har spillet Saudi-Arabien lige indtil. Ja jo. Altså... Men hvorfor er det? Jeg ved ikke, hvorfor... Er det, som du skrev Money Talks? Så skal det være fra... Hvorfor jeg skrev Money Talks? Nej, er det som det er, som du skrev det? Det er jo det, jeg prøver at løfte, tage dialogen lidt med videre, for jeg synes, at det er mærkeligt, fordi Ballon d'Or, jeg har egentlig altid synes, at du ikke kan raffle om, at når at der bliver udnævnt en vinder til de forskellige kategorier, så er det jo det bedst faglige, som vi kan tage med videre, fordi der er altså nogle ret faglige personer, der sidder og stemmer på det her. Men hvordan kan han ende på en 5. plads, når David Raya, Jan Oblak og Emiliano Martinez blandt andet er bag ham, altså under ham. Mats Sels er også faktisk på 9. Jeg skal ikke kunne sige, om man har haft nogle gode landskampe. Det er Marokko nu faktisk. Ja. Hvad nummer bliver Raya egentlig? Nummer 6. Jeg ryster på hovedet til lytterne. Han var ikke i top 5 jo. Altså i top 5, det var Donnarumma, Alisson, Courtois, Bonu, og så var der en mere, som jeg ikke kan huske, hvem var. Ja, så for min... Altså, nu... Det lyder sikkert farvet, fordi Raya er Arsenal, men altså, Raya skal jo komme ind på en 4. plads. Ja. Ja, som minimum. Han skal da ikke klart være i top 5. Han skal, hvad var det, Courtois på 3. pladsen, sagde du? Jamen, nu finder jeg det altså lige frem, altså for lige jeg synes jo også, Courtois, Alisson skal byttes rundt, måske. Ja. Alisson har været skadet. Alisson kan jeg godt se, men og det er jo også igen, Ballon d'Or, de vurderer jo bare meget ud fra, om du har vundet noget. Og Arsenal har altså ikke vundet noget jo, det skal du også tænke over. Ja, det ligger i stor vægt på. Det ligger bare men stor vægt på. Men ja, det er 100%, men han har så også bare vundet back-to-back Golden Glove i Premier League. Ja. Så, og de kigger også på individuelle præcisioner. Der er jo 3, de går ud fra. 3 kriterier. Hovedkriterier. Ja. Undskyld, jeg sidder altså lige og ved at finde det hele frem her. Jeg synes bare, der har været, altså både i år, men også altså sidste gang, at der begynder at være flere og flere spørgsmålstegn til Ballon d'Or, sådan generelt med deres beslutninger og placeringer af spillere. Præcis. Altså nu skal vi nok komme til det, når vi tager, hvem der vandt, og hvem der ikke er i top 5. Ja, det er helt store samtale, det store trofæ. Men jeg synes bare, der har været flere ting generelt, der har været mærkelige efter de sidste 2 gange. Ja, og jeg ved ikke, nu læser jeg også, det er 100 udvalgte journalister, der stemmer nu. Ja. Jeg synes bare, og nu, det må folk virkelig ikke hænge mig op på, når jeg siger det her, men jeg synes bare, når jeg husker tilbage,
så har det været noget med nogle af trænerne og nogle af anførerne for de forskellige klubber, de også har stemt. Det husker jeg det også. Er det ikke rigtigt? Jo. Det synes jeg nemlig, jeg husker. Men der kan jeg også godt se, at det er der også lidt fejl i, fordi de stemmer jo altid på den, der spiller i deres klub. Nej, der har været et eller andet med, at de må jo ikke stemme altså for en af din egen. Så skal du give, okay, ja. Lad os sige, du giver 5 point, men du må ikke vælge for din egen af. Okay, jamen, så er det jo. I hvert fald. Sådan er det i hvert fald også. Det er jo lidt af samme i, princip, ligesom i Melodi Grand Prix. Sådan er det også sat op i Football Manager, ved. Ja. Ja, så er der jo selvfølgelig Johan Cruyff-trofæet. Og jeg har ikke lige fundet alle dem, der er nomineret, men som jeg lige husker det, der var det jo Luis Enrique, der vandt. Ja. Den synes jeg heller ikke, der er rød ramt. Nej. Og han var jo sammen med Arne Slot, Antonio Conte, Hansi Flick. Ja, og nu er det jo så, jeg ikke lige kan huske så mange andre. Nej, men det synes jeg egentlig ikke, der er så meget ramt. Altså den vinding, han får lavet med PSG. Altså, ja, især når man tænker på... Han er med også mand, der har løftet nogle spillere. Helt vildt. I forhold til, når man tænker på de andre trupper, de har haft igennem årene, og de ikke har vundet noget med dem, og så han gør det med den trup her. Det synes jeg ikke, der er noget at rafle om. Så er der jo faktisk ikke så mange andre. Udover så er der sådan en, der hedder Men's Club of the Year, som blev PSG. For damerne blev det faktisk Arsenal, skulle jeg lige sige. Jamen, de vandt jo også Champions League. Og Bonmati, der vandt den. Ja, top 3 kvinder fra Barca. Var de alle sammen i Barca? Ja, det var alle sammen Barca. Det er rigtigt, der var faktisk rigtig mange. Har hun ikke vundet den 3 år i streg nu? Jo, hun er den eneste, der har gjort det 3 gange i streg, sammen med Platini og Messi. Jeg tror også, der var et eller andet med, jeg synes, jeg har set et eller andet med, at hun måske ikke var den, der skulle vundet. Men så meget ser jeg slet ikke... Nej, og det synes jeg også, vi ikke behøver at snakke om, for vi er slet ikke faglige nok til at tale med kvinder. Overhovedet ikke. Men lad os tage fat i den store... For det andet, så gider Lykke slet ikke snakke om det. Så... der er 4 år. Sagde jeg noget, jeg ikke måtte? Lad os tage fat i den store Ballon d'Or, så. Ousmane Dembélé, han vinder. Ja. Det er ikke min største hurdle med den Ballon d'Or, der var i... Jeg er mere over, at Rafinha... Han ender som 6. Han ender som nummer 5. 5. Ja, den ikke er højere op, det synes jeg er vanvittigt. Og at Pedri ikke er i top 10. Han er nummer 11, ja. Pedri. Det er de 2 ting. Det er jeg fucking glad for, at du nævner. Hold kæft, hvor er det vildt, at Pedri ikke engang er i top 10. Ja, det synes jeg også. Men det er de 2 ting, jeg synes, der er, altså, er mest voldsomt. Og nu er det her, nu vender vi lige den med Pedri, så jeg kan få den ud af verden. Så den vender vi lige, og så taler vi om det andet bagefter. Jeg ved godt, jeg kommer til at lyde farvet, men der er simpelthen ikke nogen tvivl om, at Pedri, han er klart den bedste midtbanespiller i verden lige nu. Nej. Især ser jeg ham mod Newcastle, ham og Frenkie de Jong. Du er fucking sindssyg. Hvis du tager Pedri ud af Barcelonas hold, så sejler det. Jeg ved godt, man snakker Rafinha eller Lamine Yamal. Alle de sportskommentatorer og eksperter, der er på TV2, Mads Juncker, Hebo, Andreas Laudrup og så videre, de har faktisk haft Pedri som vinder af Ballon d'Or i den her omgang. Det ved jeg ikke helt, om jeg er med på, men jeg kunne godt se ham gå ind på en top 3'er, må jeg aldrig indrømme. Og det nu, I skal bare skyde løs, hvis jeg lyder farvet. Men helt ærligt, han er brør, ikke for noget. Han er den bedste midtbanespiller, vi har set siden Iniesta. Det mener jeg, helt ærligt. Og der går lang tid imellem, du ser den type der. Han er i hvert fald, jeg synes, undervurderet er ikke et rigtigt ord, for han er jo ikke undervurderet, men han er en mand, der ikke får han får ikke det kredit, han skal have, for også en kamp mod Newcastle, hvor han er op imod de der 2-3 store brød. Altså han kan jo sagtens være med dem fysisk, og ligger og fordeler, som han har lyst til. Ser det gang på gang. Jeg er bare i chok over, at han ikke er i top 10. Og jeg er ikke bare så fan på nogen måde. Top 5, mand. Altså, er jeg også i chok over. Ja. Han skal gå ind og tage Vitinhas plads. Føler jeg. Vitinha har også været god, men... Og så er det jo igen, man vurderer, hvem der vandt Champions League. Ja, og det har selvfølgelig også noget at sige. Og det er jo igen, det skal man bare huske, det er jo kravene. Ja. Og så synes jeg også, det er tvivlsomt, at man, som du siger, som for blandt andet Mads Juncker går ud og siger, at han burde få en førsteplads. Jamen, når det er de kriterier, der er individuelle præcisioner, trofæer for klubben, og så kan jeg huske den sidste store. Ja, det er fair play. Fair play. Så skal han jo ikke derop. Nej. Så skal han måske ligge på en 5. plads. De vinder jo 3 trofæer i sidste sæson. Barcelona. Det gør PSG jo også med Vitinha. Ja. Og det ved jeg også godt, og de vinder jo. Og de har jo den store så har vi også bare. Så altså, det største spørgsmålstegn den her, det er, at Rafinha ender på en 5. plads. Ja, enig. Det er den anden største for mig. Den største for mig, det er, at Pedri han er på 11. pladsen. Men jo, Rafinha, det er også... Jeg synes, den største, det er, at Rafinha ender på den 5. plads. Fordi han er top assist, eller... Han slår Ousmane Dembélé på alle parametre. Han har flere assist i Champions League. Skår flere mål. Flere mål. Og
Skaber flere chancer. Ja, og flere driblinger. Det eneste, der han ikke har på ham, det er Champions League. Præcis. Så det og nu er det jo også sådan lidt et samtale med, er det rigtigt, at de vurderer det ud fra, altså bare fordi du vinder Champions League, så er det også det hold, verdens bedste fodboldspiller, han spiller for. Er det rigtigt? For det ved jeg ikke helt, om jeg synes. Nej, jeg synes det synes jeg ikke. Har det været sådan de sidste par Ja, det har du set mange gange, altså. Men der har fandme også været nogle gange, hvor... Altså, så spørger, har det været sådan alle? Nej, det tror jeg ikke. Og nej, ikke alle gange. Og det er jo også her, hvor jeg føler, jeg føler virkelig feltet, det var tæt i år, med dem, der var i spil til at vinde. Og så i og med, at selv feltet også har været ret tyndt, føler jeg. Der føler jeg virkelig, at du skulle have kigget væk fra PSG og tænkt, der står en Rafinha. Og nu siger jeg det også bare, altså min favorit, den jeg synes, der skulle vinde, det er Mohamed Salah. Og de vinder kun Premier League. Og prøv her, hvis du kigger på udelukkende den individuelle præstation, så er der ingen andre end Salah. Det er der virkelig ikke. Han spiller i verdens værste liga. Hvad laver han? 48 målinvolveringer i 38 kampe. Ja. Og det er altså kun i Premier League. Men der er så også, altså jeg ved ikke, hvor meget det har at sige, men der har været væsentligt mere omtale de sidste mange måneder, altså kald det kampagner, om du vil, med Yamal og Dembélé, der har været omkring. Der har slet ikke været noget med Mohamed Salah. Nej, men du har ikke set noget med om ham og Ballon d'Or. Men det er jo fordi, man tænker det her med trofæer. Og jeg ved godt, de kun vinder Premier League. Og selvfølgelig, så skal han jo nok ikke vinde, når der er en Dembélé, der har vundet Champions League, og 2 andre trofæer. Barcelona har nogle spillere, der har vundet 3 trofæer. Men jeg synes bare, at når det er det felt, Mohamed Salah han er op imod, så kan jeg simpelthen ikke forstå, hvorfor at man ikke tager en Mohamed Salah, der er en legende inden for rent fodbold, både i Champions League, men også i Premier League. Jeg tror ikke, de så meget, som vi tror, tager ligaen med ind i betragtning, hvilken liga de spiller i. Men det må de jo tydeligvis ikke gøre, fordi så er der ingen tvivl om, at Salah spiller den sværeste. Ja, og sådan noget som, de er jo begyndt mindre bare vægt individuelle præstationer. Du kan også se, at de placerer, hvad det Kane ender på en 13. plads. Er den 13. plads, han får? Det er ikke lige... det kan godt være det samme. Ja. Også, jeg ved godt, hvem skal han lige skubbe af, højere op i tabellen, men han laver altså også, hvad er det, mellem 45 og 50 målinvolveringer i indeværende sæson. Altså, jo, men altså Haaland, han var 27. eller sådan noget. Han var 26. Rice var 27. Okay. Ja. Jamen, det er dernede omkring i hvert fald. Men igen... Rice udelukkende på hans frispark, det siger jeg ikke. Men det gjorde meget, at han lavede de 2 frispark mod Real. Det er Rice har været god. Ja, han har været vanvittig. Han skal det derovre. Han skal selvfølgelig også være på den der top 30 der. 100%. Han har det fuldstændig fortjent den 27. plads. Ja. Men jeg synes virkelig, det er faktisk et spændende emne at snakke om det der med, altså... Bare fordi du vinder Champions League, er det så også bare det hold, der har verdens bedste fodboldspiller? For det er jeg bare i tvivl om, jeg synes. Nej. Fordi Ousmane Dembélé for mig, og, altså, han har haft en vanvittig god sæson. Det kan vi ikke komme udenom. Men jeg synes bare, det er hårdt for mig som fodboldfan at se ham stå med den Ballon d'Or, når det er en sæson, han har gjort det. Og når du ser en Mohamed Salah, som der har gjort det i så mange år, og er en legende i fodbold, som han ender jo nok ikke med en Ballon d'Or nu. Og jeg synes bare, det havde virkelig været året for ham. Og så er det Ousmane Dembélé. Han har jo ikke engang været i top 30 de sidste 5 Ballon d'Or-kåringer, og så vinder han. Ja, jeg så godt et eller andet med, det var første gang, han var i top 30, og så vinder han eller sådan noget. Ja, og jeg er i tvivl om, han nogensinde har fået en invitation til Ballon d'Or-ceremonien faktisk. Jeg synes bare, det er sådan lidt... Det kan man så godt lige have med i spillet. Og så ved jeg ikke, nu er jeg også ude i en papirsat, eller hvad hedder det, teori med, at nu bliver ceremonien jo også holdt i Paris. Så det er jo ikke altid, den gør det. Nej. Det er jo sådan lidt forskelligt. Men synes du, Kabel, synes du også, Dembélé, han skulle have vundet? Altså... Nej, det synes jeg ikke. Nej. Det synes jeg ikke. Jeg synes, det skulle have været... Du er meget Rafinha, er du ikke? Jo, jeg er meget på Rafinha. Jeg er også på Rafinha. Ja. Det er jeg også glad for. Men altså, jeg kan godt se, hvorfor de vælger Dembélé over ham, altså på grund af Champions League, men hvis det ikke skulle have været Dembélé, så skulle det have været Rafinha. Og der er ikke, for mig er der ikke... Altså, hvor ser I Salah hen, hvis jeg må spørge? Synes I ikke, han kunne... Jeg synes, han skulle have hævet. Altså, Dembélé, jeg siger ikke en rækkefølge, men en top 3, det var Dembélé, Rafinha og Salah. Og så skubbede du Vitinha ud på en 5. plads, og så Yamal på en 4. Altså skubber du Pedri ind på 5. pladsen?
Okay, så Ja. skal vi... Og jeg skubber faktisk Pedri på 4., og så sætter vi Lamine Yamal på 5. Jo, jeg elsker Lamine Yamal, men det er ikke lige nu. Du vinder den på et andet tidspunkt. Men jeg kan ikke se, hvorfor Vitinha skal på den 3. plads der. Nej. Så kunne jeg faktisk se, så helt ærligt, så jeg Hakimi højere. Så står jeg Hakimi Men Hakimi er jo også på 6. Nuno Mendes er også på 10. Ja. Hakimi kunne... Kylian Mbappé er også på i top 10. Cole Palmer. Ja, men Mbappé, det er jo fordi, han altså ene mand, altså så for at dræbe. Jeg er med på Mbappé. Jeg synes, det er fair, han er i top 10. Det er jeg helt med på. Men Cole Palmer er i top 10. Det forstår jeg ikke. Det forstår jeg heller ikke skid af. Nej. Der kunne jeg godt se Kane bytte ud med ham. Eller Pedri. Bare for at få ham ind. Pedri. Så skal Vitinha helt ud. Nej. Vi skal ikke tage noget fra Vitinha, fordi så lyder det som om, vi slet ikke så fodbold i sidste sæson. Han var jo klart en af de bedste på sin position i verden. Så det og jeg er heller ikke imod, at han skal ligge i en top 5. Jeg gider bare ikke se ham være der, og så er det skubber Pedri ud, bliver jeg bare nødt til at sige. Nej, præcis. Han er en vanvittig fodboldspiller, Vitinha. Ja. Har gjort det er ikke Vitinha, der skubber ham ud. Der er andre, der hurtigt kan fjerne fra den liste inden. Ja. Enig. Men jeg synes, den er svær, og jeg synes, det er på en eller anden... Jeg synes bare, som fodboldfan, så synes jeg, det er specielt at se Ousmane Dembélé, der står med den. Det synes jeg virkelig. Men igen, feltet der bare har været lavt i år. Det har været tyndt. Ja. Også, altså helt ærligt, hvis vi så Rafinha stå med den, så vil det også se lidt specielt ud, fordi det var en spiller, vi husker fra dengang, han spillede i Leeds. Nej, det er så vanvittigt, den tur, han har taget. Ja. Jeg synes bare, det er mærkeligt. Ja. Det er lidt noget andet, end at gå fra de gamle dage, hvor det kun var 2 mand, man snakker om nærmest hele tiden. Og så til... Ja, og prøv at være helt ærlig, når du fucking ser nogle spillere, der aldrig har fået den. Prøv at tænke Neymar, der sidder og kigger på, at Ousmane Dembélé, han står der, og han skulle bruge hele sin karriere på at dyste mod Messi og Ronaldo i deres prime, for at se, om han kunne vinde den. Det er fandme ikke fair. Angri, som heller aldrig har vundet den. Altså, og så er det Ousmane Dembélé, det er sgu... Jeg ved ikke, om man kan, efter at de har stoppet deres karriere, lige sige, du får lige en Ballon d'Or, fordi du burde have fået den på et tidspunkt. Ja, jeg ved ikke. Det er sgu underligt, synes jeg. Ja. Og hvorfor? Et spørgsmål, der også rejser, det er i forhold til Puskas Award. Ja, det er jo bare fordi, det har jeg ikke lige undersøgt, men nej. Der er jo ikke en Puskas Award. Nå. Jeg ved ikke hvorfor. Jeg ved ikke hvorfor. Der er ikke blevet scoret godt nok. Der blev kåret det bedste holdmål. Og jeg kan faktisk ikke huske, hvem der vandt. Det bedste holdmål? Ja, jeg kan faktisk ikke huske, hvem der vandt, men jeg mener, det var Spanien. Spaniens landshold. Men der er ikke en Puskas Award. Jeg ved ikke hvorfor. Det er der sikkert nogen, der ved. Og det er sikkert også vildt, at vi ikke ved det, når der er nogen, Google-søgning. Skal jeg google det nu? Der er sikkert vi har sikkert overset et eller andet med, at Puskas er... Den er blevet udfaset. Jeg vælger at tage ChatGPT den her gang. Ja, skal vi huske, at ChatGPT det er tvivlsomt, og at man ikke kan stole på det der står. Men vi går med det alligevel. Jeg forstår ikke bare årets holdmål. Altså, hvorfor er det så ikke også bare det bedste mål? Ja. Jamen, det er jo sådan et godt opspil. På den måde? Ja, det er på den måde, ja. Jeg tror ikke, det resultat, du får, det er sådan helt retskivende, fordi det er en ny viden umiddelbart. Men hvad skriver du ned? Ja, jeg er lige ved at læse. I skal bare lige freestyle, tror jeg. Bare lige... Kan du beatbox? Vi er jo et lydmedie, så... Nej. Kan du beatbox? Nej. Lav noget ASMR. Okay. Prøv lige. Okay, der står noget her. Det er fordi Ballon d'Or, det tildeles af France Football. Men Puskas-prisen, det er en FIFA-pris. Nå, så det bliver slet ikke udleveret på samme tid? Nej, men har FIFA nogensinde været med i... Har de ikke offentliggjort det på samme tid? Det føler jeg også. Det har de måske ikke. Nej, det er så fordi, at der er jo også den her award, der hedder The Best FIFA Awards. Er der jo noget, der hedder. Okay. Er det bare os, der er langt væk fra noget? Det kan godt være, at vi skal cutte det her ud. Nej, det er fint. Jeg troede egentlig, jeg også... Nej, det kan ikke passe. Puskas Award, den har altså været med i Ballon d'Or. Jeg har set en Ballon d'Or-ceremoni en gang, hvor Neymar, han scorede for Santos. Vi kalder bullshit. Ja. Okay, jeg tager lektier for. Det har jeg fundet ud af til næste episode. Modtaget. Hvorfor der ikke er en Puskas Award. Ja. Ikke mere til Ballon d'Or så? Jo, sidste så kom med den. Sidste ting. Pedri, han skal være i fucking top 3, og så er vi færdige. Den vil jeg godt købe, hvis du skubber Jamal ud. Ja, det kan jeg godt gå med på. Jamal kan godt gå ud af den, og så Pedri i top 3. Den køber jeg. Så kommer Saka i top 5 næste år. Right.
Rise. Let's go. Ja, vi går videre. Ja. Det sidste, jeg er med til, det er en quiz. Der er simpelt. Premier League quiz. Et spørgsmål omkring hvert hold. Okay. Og det er altså de hold, der er med i nu. Så... Hvordan skal vi gætte? Altså, det er svarmuligheder. Kan du for en gang skyld lade redaktøren snakke ud? Så er det ikke sikkert. Altså, det er ikke sikkert, du har nogle spørgsmål. Det kan jo være, at han forklarer reglerne nu. Det ved du ikke. Der er nogen, jeg har svarmuligheder på, og ellers så kan jeg nok hurtigt give jer nogen, hvis det er. Og jeg tænker bare, I bosser ind. Okay. Det er så dårligt. Okay, vi kan også køre skiftevis. Okay. Så der er jo lige mange spørgsmål. Så du stiller et spørgsmål, og så skal vi sige Lykke eller Kappel? Men det gider jeg ikke. Så kører vi skiftevis. Jeg tænker altid lige sekund langsommere end dig. Så er der 10 spørgsmål til hver. Ej, vi skal jo have det samme spørgsmål. Det kan jo ikke, altså... Kan vi ikke lige få sådan... Det ved jeg ikke. Du stiller spørgsmål, så får vi lige 10 sekunder eller sådan noget, i stedet for, og så svarer vi begge to. Så hvis jeg ikke har det, så siger jeg, det ved jeg ikke. Okay, så Lykke må ikke bosse ind, før der er gået 10 sekunder. What the fuck? Hold din kæft. Det ville være samme, hvis vi skrev ned på et papir. Så kunne jeg også skrive, okay, det ved jeg ikke, eller et eller andet. Altså, så er jeg bare blank. Men så har vi begge to... Nu tager du den her quiz op som en mand. Du kan ikke... Altså, fuck det. Vi kører. Jeg hader det. Vi bosser bare ind, så må du fucking... Jeg så det min kæft. Jeg var bare Lykke. Og er I klar så? Så bosser I ind. Ja, det er fint. Det første spørgsmål, det er jo om Arsenal. Hvor mange andenpladser har Arsenal fået siden Premier League i æren begyndte i 92-93? Hvor mange andenpladser siden 92-93? Det ved jeg ikke. Kappel. Nu gætter jeg bare. Var der nogen dengang? Det må der have været. Jeg siger 5. Forkert. Ja, det er mange flere. Siden 92. Siden Premier League i æren begyndte i 92. Ja, så er det så min tur. Det er så min og så frem. To be continued. Det er så min tur. Ja. Det er så min tur. Hvor mange andenpladser? 9. Det er rigtigt. Vildt nok, du lige rammer den lige på. Sygt nok. Næste, det er... Hvad er det her? Det er jo fucking netværk, det der. Det er også, du siger, der nok det er fordi, jeg tænkte over det. Okay, hvis du tænker, har du undersøgt, hvor mange der er fra 92 og så til en, lad os sige, 02? Nej. De så er da godt ved med, at der er 4. Det kan jeg godt da. Men nu ser jeg bare fra 92 og frem til nu. Okay, hvis, altså... Det er godt gættet, Lykke. Det er godt gættet, Lykke. Tak. Vi hopper videre til Aston Villa. Hvilken spiller for Aston Villa var med i samtlige 38 kampe sidste sæson? Enten som startelver eller som indskift. Lykke. Ja. Fuck, nu bliver jeg i tvivl. Sidste sæson? Ja. Jamen, det er Juri Tillemans. Nej, så ved jeg jo, så er det jo bare sådan jo oplys. Jeg troede bare, det var 3 spørgsmål. Carlo. Emiliano Martinez. Nej. Okay, det var så den, jeg sad med. Jamen så... Altså skal overgå en mærke, eller skal vi... Ja, nu sidder vi så bare gætter, altså hver for sig. Skiftes nu kan I bare føre den af. Nu skiftes vi, fordi at der giver jo ikke nogen mening at bosse ind, når det kan man da godt. Det er det samme princip. Okay, så bosse ind. Kom med et bud. Det giver, men ja. Jeg siger Ollie Watkins. Ja. Det er rigtigt. Ja, lad nu være, mand. Du bosser igen. Den tæller ikke. Kappel og Watkins. Det var det, vi blev enige om. Men du får den, fordi jeg er en gentleman. Men ja. Jeg siger det bare. Vi hopper til Bournemouth. Det er det, jeg plejer at være dårlig til. Jeg tager boss. Ja, og så får han bare, fordi han ikke bosser ind. Den er ikke gået som en sti, det er helt sikkert. Ja, er du snart færdig, eller så Jonas kan... Videre. Ja. Bournemouth fik deres højeste placering i engelsk fodbold sidste sæson. Men hvilken plads? Lykke. Kappel. Fuck, luk røven. 10. Forkert. Nej! Det kan... Kappel. Nå... Ej, men jeg gætter det ene, og så får du det andet, altså, fordi det er ikke... Okay. 8. pladsen. Forkert. Lykke. 9. Rigtigt. Ja, præcis. Fordi det var ikke 7. Den får Forrest jo. Ja. Og så sad jeg sådan, det er 8. eller 9. Men jeg gider ikke mere. Nej, det var også ærgerligt, at du ikke bare lige går en under. Ja. Sådan der. Så Brentford. Hvilken spiller er Brentfords all-time Premier Leagues topscorer? Lykke. Ja. Ivan Toney. Nej. Forkert. Kappel. Ja. Visa. Korrekt. Okay. Stærkt. Han kan godt have skåret flere. Ja. Når han slog den, eller hvad? Og det kom også som et totalt chok, da han slog den sidste sæson. Ja. No. Ja. Han har faktisk også været der længe. Ja.
Det er bare Og først scorede også mange mål. Det er bare først her på det sidste, han er blevet god. Scorede rigtig mange mål sidste sæson. Ja, det gør han. Ja. Så skal vi en tur til Brighton. I august sidste år, der blev Fabian Hørsler den anden Brighton manager til at vinde Manager of the Month. Hvem var den første? Lykke. Altså i den sæson. Nej, bare generelt nogensinde. Men det var jo den foregående. Yngste. Første. Det var deres. Det må første være til at vinde Manager of the Month for Brighton. Det må jo være deres indeværende træner. Nu kan jeg ikke huske, hvad han hedder, men... Ja, jeg sidder med 2 lige nu. Så. Jeg har svarmuligheder, men så åbner jeg browseren igen. Men jeg kan ikke huske, hvad han hedder, men det var jo ham, der var der før. Før Husler? Ja. Jeg ved godt, hvem det er. Jamen, men jeg er ikke sikker på, at det er ham. Det tror jeg, det er, men jeg kan ikke huske navnet. Okay, så vælger jeg at spille taktisk og sige den, du godt ved, hvem er, og så må du sidde bagefter, hvis det er forkert at tænke over. Du gætter bare. Jeg kan ikke huske navnet. Så siger Graham Potter. Det er okay. Nej, så ved jeg godt, hvem det er. Jeg kan ikke huske det, du kører bare. Må jeg godt tage den? Du kører. Lykke. Roberto Di Serbi. Nej. Hvad? Så er det heller ikke ham. Niks. Hvem fanden har været? Ja, hvem har overhovedet været Brighton? Var det imens Adam Lallana, han lige havde dem? Ej, det var... Nå, det han lige var midlertidigt. Det er rigtigt, jeg var spillende træner. Ja, jeg tror, det er første gang, du har set det i en Premier League klub. Ej, det er det ikke, men... Ja, det var i hvert fald sjovt. Det var i hvert fald sjovt. Skal I have fornavnet på ham? Ja, det kan du godt. Den får Lykke sikkert, så jeg tror ikke, jeg kan flere. Chris. Lykke? Nej. Sidder du med nogen? Nej, jeg sidder. Jeg ved ikke engang, det er jo også bare et dumt bud, for nu, når du siger Chris, så kom der bare ind op i hovedet på mig. Chris Kavanagh? Nej. Det er en dommer. Nå, det er en dommer. Ja, det er derfor. Ja, det er rigtigt. Det er rigtigt, han er dommer. Jamen altså, okay, det første, der kommer mit hoved, det var Wood. Så okay. Nej, jeg tænker Chris, så jeg siger bare ind i hovedet Wood. Men altså, jeg ved vildt nok at spille for Nottingham Forest, men lige være manager i Brighton samtidig. Vildt nok at være dommer og være manager i Brighton samtidig. Ja, okay. Nej, ja. Det var Chris Hughton. Det ved jeg ikke, hvem er. Heller ikke. Så skal vi en tur til Burnley, hvor Burnleys målmand fik en ny rekord i Championship for flest clean sheets. Lykke. James Trafford. Nej. Hvor mange clean sheets fik de? Det er din tur, Kappe. Hvor mange de fik? Ja. Det er derfor, der bliver sagt målmænd. Så siger jeg... og det er fandme meget højt, at vi skal sætte den der, men jeg er ikke lige klar over. De spiller jo fandme mange kampe. Men de spiller jo lige meget. Fuck. Jeg siger i over 20. 21. Forkert. 16. Også forkert. Skal højere op end begge to. Jeg sad mit første umiddelbart bud. Det var 23. Også forkert. Nå. 25. Også forkert. Okay, men... Skal vi bare... Den skal vi bare lade den vi skiver, hvor meget var det? 30. Hvad? 30? 30 clean sheets. Det er mange, mand! Det er vildt. Jeg sagde, det var nok vildt. Altså, helt... Ja. Nå, så Chelsea. Hvilken af disse nuværende Chelsea-spillere scorede flest mål for deres respektive hold sidste sæson? Var det Liam Delap, Cole Palmer eller João Pedro? Lykke. Okay, den er faktisk svær, når man lige... Tænk på, at de spillede ikke alle sammen i Chelsea der. Nej. Hvem der scorede flest mål for det klub, de var i sidste sæson? Yes. Det tror jeg faktisk, Cole Palmer han gjorde. Det er rigtigt. Ja. Han scorede mange mål lige det første halvår, nemlig. Han scorede 5 i alt. Og de andre, Liam Delap fik 12, og João Pedro fik 10. Ja. Crystal Palace vandt FA Cup'en for første gang med en 1-0 sejr mod City. Men hvem slog de i semifinalen? Kappel? Ja. Nottingham Forest? Forkert. Nej, du har omvendt opgør. Det var City Forest. Hvad? No. Det var City, der slog Forest ud. Det er et hold, der har problemer lige nu i Champions League. Eller ikke Champions League, Premier League. Kappel. Nej, du tager Lykke, Manchester United. Forkert. Ja, Kappel. Aston Villa. Rigtigt. Det er rigtigt, ja. Det kan jeg faktisk godt huske. Nu, ja, det er når du ser det. Ja. Heller ikke helt færdig, lige kommer med et hint inden det. Nej! Men du får ikke nok at lyde, det er altid. Ja, okay. I ved jo ikke, jeg kan jo lyve og sige, hvad der er inde i mit hoved, men jeg havde tænkt den. Men... Everton. Hvilke hold slog Everton for at give David Moyes sin første sejr, siden han kom tilbage? Den skal jeg lige have igen. Hvilket hold slog Everton for at give David Moyes sin første sejr, da han kom tilbage som træner? Nå.
Jeg kan sige så meget, det er en London-klub. Hvilket hold slog Everton? Altså, Everton vandt kamp. Ja. Okay. Kan du så ikke bare sige, hvilket hold vandt Everton mod? Ja, men nu har han givet den London-klub, så kan vi bare gætte dem, jeg synes. Jamen, det siger jeg Lykke. Okay, hvem fik den? Det må du der. Carmen får den flere bagud. Jeg fik den også først. Fuck. De har ikke spillet mod en anden endnu. Altså, tager vi Brentford som London-klub? Ja, det er en London-klub, ja. Og så tænk på det sidste sæson, ja. Hvad? Det er sidste sæson, ja. Hans første sejr, da han kom til Everton. Ja. Det var jo ikke det, ja. Jeg siger Brentford. Forkert. Jamen, så siger jeg... Jamen, igen, jeg kan jo ikke huske det, men... West Ham. Forkert. Kabel. Ja. Chelsea. Også forkert. Tottenham. Ja. Nej, hvor er det åndssvagt det her, mand. Nå. Ja. Fulham. Hvem bliver Fulhams topscorer i 2025? Eller 24-25 sæson? Hvem der... hvad hedder han? Jeg har 3 muligheder, hvis det er. Okay. Jimenez. Ja. Ja, det bliver Jimenez, ja. Så skal vi til Leeds. Leeds vandt sidste sæson af Championship, men kun fordi de havde bedre målscore end Burnley. Hvor mange point fik begge hold? Lykke. 98. Forkert. Kabel. 99. Også forkert. Skal vi højere eller lavere? Lykke. Ja. 102. Forkert. Kabel. Ja. 103. Også forkert. Lykke. 101. Også forkert. Hvad sker der her, mand? Ej, der skipper vi nu. Ja, du har haft det gæt mere. Jeg har ikke gæt mere. Ja, du har et. Hvis du ikke rammer den, så er det bare ærgerligt. 100. Ja, tak. Hvad? Yes! Men det er bare sådan noget, ja, okay. Ja, det var det samme med Tottenham, dude. Det var også, der løb vi også top muligheder jo. Ja. Hvor mange point vi er i Liverpool nu? Hvor mange point vandt Liverpool Premier League med? 81. Okay, det var vildt mange at vinde med. De vandt med. Altså, hvor mange point vandt de med? Altså ikke, hvor mange antal meget der var imellem. Lykke. Ja. 6 point. Forkert. Nå. Kabel. Ja. 11. Også forkert. 11? Ja, de vinder mange. Så mange? Ja. Ja, hvis det er din tur med, jeg har en igen. Så siger jeg siger 7. Forkert. Kabel. 9. Også forkert. Fuck. 10. Så vi bare lade nej, det er ikke fair. Du har fået gæt med mig, du. Kan jeg se, nu skal vi lidt tilbage her med City, men hvilket hold slog Man City ud i 8. finalen af Klub VM i juni? Kan I huske det? Eller vil I have svarmuligheder? Så er det ikke, hvor vi bosser ind, når vi får Klub svarmuligheder. VM. Ja. Så har vi et gæt hver. Ja. Ja. Vil I have dem? Nej. Hvorfor ikke det? Fordi jeg sidder lige og tænker, jeg så lidt Klub VM. Ikke meget, men... Hvem de slog ud af... Hvem de blev slået ud af? Hvem de blev slået ud af, ja. Okay. Benfica? Nej. Okay, ja, fint. Kører bare. Bare giv svarmuligheder. Var det PSG, Fluminense eller Al Hilal? Lykke. Nej, vi får begge to gæt nu. Nå, okay. Jeg har også Al Hilal. Det er også rigtigt. Ja. Hvad står det? Jeg tror, det er så 6-4 til dig, hvis ikke... Det kan godt være svært. Så skal vi til United. Amorins første Premier League kamp på Man United endte på 1-1. Men hvem var det imod? Det er på udebane mod Ipswich. Yes. Jeg blev forvirret af den der bruser. Der var vand i baggrunden. Hvorfor skal du kommentere det? Yes, vi hopper til Newcastle. Hvilken af disse spillere scorede ikke i Carabao Cup-finalen imod Liverpool? Dan Burn, Alexander Isak eller Jacob Murphy? Jeg har et gæt. Ikke. Jeg har mit I gæt. siger det bare på samme tid. Jamen, det er når vi får mellem Jacob Murphy. Jacob Murphy. Det gav du lidt. Helvede. Jeg undskylder, Gabriel. Det er fint nok. Det er fair.
Nottingham Forest tabte 5-0 til Bournemouth sidste sæson. Hvem slog Forest med en kæmpe sejr i kampen efter? Nej, det passer ikke. De vandt over Brighton, men hvor meget vandt de med? Okay, nu skal vi lige se, de har lige tabt 5-0. Hvor er vi henne? Vi er Nottingham Forest. Okay. De tabte 5-0, og så vandt de kæmpe stort mod Brighton. Hvor meget vandt de med? Det var det ikke... det lyder dumt, men jeg føler... Var det ikke 7-0? Jo. Ja, var det ikke det? Jo. Vinder de 7-0? Ja, de har lige tabt 5-0, og så vinder de næste kamp. Det er rigtigt. Ja, det er rigtigt. Ja. Så skal vi til Sunderland. Hvem slog Sunderland på Wembley Stadium i Championship Playoff-finalen for at kunne komme tilbage i Premier League? Lykke. Hvem vandt de over? Var det ikke Leeds? Nej, hvem Sunderland vandt over? Ja. Jeg blev også forvirret. Hvem de vandt over i finalen? Det var... Jeg har den. I got it. Jeg er ikke sikker på det rigtigt. Muse. Ja. Nej, jeg er nødt til at melde blank. Okay, så siger jeg Sheffield Wednesday. Forkert. Jeg ved godt, hvad for en fejl jeg lavede der. Må jeg stadig gætte? Kabel. Sheffield United. Ja. Det var også dem, jeg mente. Helvede. Det er ikke det, du sagde. Sheffield Wednesday, de er jo langt længere. Tottenham. Hvem var den eneste, der scorede i Europa League-finalen imod United? Lykke. Jamen, det kommer an på, om man ser det som selvmål. Den er blevet offentligt givet til ham. Så er det Brennan Johnson. Ja. West Ham, de solgte Mohamed Kudus til Tottenham. Hvor meget blev han solgt for i pund? Kabel. Det var euro, der var opgivet i. Euros, der var opgivet i. Ja, så skal du til at regne var. Nu, ja. Så siger vi cirka... nu skal jeg lige regne. Vi siger 45. Hvor mange euro var det? Forkert. Hvad? Nej, det er pund. Det er pund, skal opgive. Jeg aner det ikke. Jeg ved ikke, hvor mange det var. Skal vi have den? Eller du bare men jeg er tæt på, ikke? Sådan relativt. Ja, 42. Men du er kun forkert vej. Nå, pis. Ja, okay. 52. Tæt på, det var 55. Ja. Hvor mange euros blev han solgt for? Jeg synes, det var 60. I don't know. Jeg havde fundet den i pund. Damn. Fuck, han dyr. Ja, det var han nemlig. Det kan jeg godt huske, han var. Nå. Så det sidste, det er om Wolves. Efter 10 kampe i sidste sæson, hvor mange point havde de så skrabet sammen? Efter 10 kampe. Lykke. Ja. Kan du bare give os valgmuligheder i stedet for? Forkert. Nå, ja. 7? Det var lavt. Gætter du lige på 7 igen? Det var lavt sat. Jeg satte spørgsmålstegn med dit. Nå. Ja, det er lavt sat. Men de var jo gode i starten af sidste sæson. Jamen, jeg kan faktisk ikke rigtig huske det. Det er derfor, jeg siger 7. Hvor mange point havde de efter 10 kampe i 24-25 sæson? Okay, det siger Kabel. Ja. Nå ja, det var jo Mathias Cunha og... For helvede. Så siger jeg, at de har 15 point. Forkert. Skal vi bare have svarmuligheder? Jo. Vil jeg svarmuligheder? Ja, så gætter vi hver især. Ja. Det får jeg så 2, 3 eller 4. Okay, hvad så? Jeg troede, de startede godt. Jeg husker så, de startede godt. Det var også fordi, de kom godt fra start. Du skal fucking aldrig stille spørgsmål til mig. Du har aldrig vundet en quiz mod mig. De har fucking 4 point. Kapper? Jeg giver det samme som Lykke. Ja, det er forkert. De har 3. Nej. Okay. Jamen, de kom godt fra start af. Hold kæft, mand. Jeg kørte om livet. Jeg synes, jeg husker bare som om, at de... Men det var også fordi, de havde jo ikke en dårlig sæson sidst, så jeg tror, det er det, der er lidt blandet. Ja. Ender de ikke jo, de havde dårlig lige over Tottenham i sidste sæson? Jo, undskyld. Men det var fordi, det var til sidst, det var der sådan sidste del af sæsonen. Ja. Fuck det. Ja. Ja.
Ja, det var det. Ja, jeg har ikke mere, så med mindre I har et land på faldrebet. Nej. Det tror jeg ikke. Nej. Så er det vel det. Pedri top 10. Top 5, tak. Første pladsen. Top 3. Vi tager den i top 3'erne. Pedri vinder Ballon d'Or. Du stopper, jeg har stoppet. Nej, fordi du sagde det faktisk en gang. Ikke det. Jo, du har lige sagt det. Han sagde det lige, jeg var ved at kommentere på det. Du kan spole tilbage. ikke. Jo, han har sagt det en gang. Undskyld, det er rigtigt. Skal vi vide? Hvor meget skal vi vide? Men, Du hører den igennem. ja. Vi kan vide en flaske i byen. Det er jo. Det er jo. Han siger det. Jeg har lige Nej, vundet en flaske i byen. Det gør jeg ikke. Jo. Nej, jeg tror, hvem tror vi vinder næste år? Jeg tror, Lamine Yamal tager næste år. Det kommer an på, hvem der vinder Champions League. Ja, det ved det. Okay, og faktisk også en sjov ting, jeg tænker. Ousmane Dembélé, han har vundet en Ballon d'Or, før Kylian Mbappé, han gør det. Det er også vildt, tænker jeg Der er faktisk. sådan en sjov video på TikTok og Instagram. Det er det sikkert. Ja. Nej, det er lige meget. Okay. Det er lige meget. Jeg kan ikke, det lyder dumt, hvis jeg forklarer den. Jeg tror, vi stopper på den. Ja, det gør vi bare. Ja. Vil du sige farvel, Gab? Farvel. Farvel. He's done it!